Det her er episode 13. Få større muskler og bliv stærkere med progression i dit træningsprogram med Anders Nedergaard. Stærk og smertefri er podcasten for dig, som vil lære mere om styrketræning, smerte, kost og sundhed på en nuanceret måde uden magiske løfter. Jeg er din vært, Jakob Biermann fra Maxer.dk, og jeg håber, at du vil nyde denne episode. Velkommen til, Anders. Mange tak. Fedt, at du ville komme. Ja, undskyld forsinkelsen. Nej, det er helt okay. Det tager vi med ophøjet ro. Vi skal jo tale om progression i træningsprogrammer og nogle af de forskellige misforståelser, der ligger omkring det. Både i form af enten at have meget stort fokus på detaljerne for tidlig ens træningskarriere, slet ikke at have et træningsprogram, og så måske netop, at der kommer et tidspunkt, hvor detaljerne jo selvfølgelig bliver. Så med andre ord, så bliver det 100% holdningsbaseret og sort magi. Ja, absolut. Perfekt. Det er jo derfor, du er her. Så kan jeg give dig den videre. Men inden vi gør det, så tænker jeg, at selvom de fleste, der følger med, jo nok kender Danmarks Dr. Muskel, at du stadig lige kunne give en præsentation af dig selv. Ja, jeg har det stadigvæk stramt med det der. Men, ja. Jeg ved, du selv siger noget i næsten samme stil på Radio 24/7. Jamen, det er... Så. Jo, men altså... jeg synes, at styrketræning er sjovt. Jeg synes, det er så sjovt, at det sådan er blevet til mit, en del af mit erhverv i hvert fald. Jeg hedder Anders Nedergaard, for ordens skyld, hvis det skulle være helt tabt, og jeg bliver kaldt det her Dr. Muskel. Jeg tror faktisk, det var Morten Svane, der startede med det, eller sådan noget. Jeg er ikke helt sikker. Men altså, jeg er uddannet biokemiker og humanbiolog, og har lavet PhD ude på Institut for Idrætsmedicin på Bispebjerg, i sådan noget muskelbiologi med nogle forskellige trænings- og ernærings... En forfærdelig PhD i virkeligheden, sådan noget rent kludetab, det var... Ej, ja. Nå. og så ved siden af sådan mit akademiske liv, så har jeg været personlig træner og lavet træningsprogrammer til motionister og atleter. Og jeg har omgivet mig med mange, der har løftet på forskellige niveauer i vægtløftning og styrkeløft og strongman og atletik. Og har selv haft sådan en bevægelse fra motionsmiljøet over sådan webs. Så blev udsat for motion online og styrkeløft cirka samtidig, eller det var stort set synonym dengang jo, ikke? Men altså, og så vægtløftningen bagefter, og så atletik i virkeligheden, og så strongman til sidst, og sådan, det var sådan en sjov rejse igennem, fra at være sådan fuldstændig konsumeret af bro science, og være helt sikker på, at det var bedst at smadre ting en gang om ugen, og det var vigtigt, hvordan ting føltes, mens man lavede dem, det var faktisk det vigtigste, til sådan en helt anden måde at gøre det på. Og så har jeg tror jeg også, jeg har været kammet for langt over, at det hele det skulle være submaximalt, og det hele det skulle være øve, og det var vigtigt at train smart and train hard. Og nu er jeg sådan svunget lidt, nu er jeg sådan her på mine gamle dage, der er svunget sådan lidt tilbage, og ligger sådan lidt mere i midten. Jeg interesserer mig meget for videnskaben, og jeg tror godt, jeg tør sige, at jeg har læst det meste af det, der er lavet om sådan periodisering, og styrketræning, dosis-responsforhold og sådan noget. Og så synes jeg, det er sjovt at høre fra folk, hvordan deres oplevelser og erfaringer med træning er. Og det er jo ekstra sjovt, når man kan forsøge, ligesom når man kan få det til at passe sammen på en eller anden måde. Så det prøver jeg på at gøre. Og så træner jeg stadigvæk en lille smule, laver stadig en lille smule træning, men prøver jeg på at lege værksætter i stedet for, fordi det skulle være lidt mere skalerbart. Men jeg synes stadigvæk, det er yderst interessant, og det er jo spændende, det her gab, der er mellem eller jeg ved ikke, om det er et gab, men altså det der med programlægning er jo grundlæggende et håndværk, hvor man kan sige, at det er jo noget, man selvfølgelig kan man godt brække nogle stumper af og beskrive noget af det videnskabeligt, ikke? Men det er først og fremmest håndværksbaseret og baseret på sådan en akkumuleret empiri fra miljøet, ikke? Og det der med, altså, og det er jo ikke, fordi jeg siger, at videnskab er forkert, men hvad kan man sige, inden for det der den der håndværkspraksis, der findes også nogle forskellige observationer, ikke? Og der kan man så nok nogle gange bruge noget videnskab til at sige, at den er nok mere rigtig end den anden, ikke? Og synes jeg særdeles, at det der skisme mellem sådan noget amerikaner styrketræning og sådan noget russer, altså nu taler jeg styrketræning og russer styrketræning, er ret sjovt. Altså det er interessant, at det kan være så forskelligt, ikke? Ja. Og det er sjovt, hvordan det er splittet på et tidspunkt, altså i 50'erne, hvor der er styrketrænet alle på mere eller mindre samme måde, der var det The Delorme Method og sådan noget, ikke? Og så er det sådan splittet op, hvor der er sådan nogle forskellige ligesom, genre, ikke? Det er sådan, det er et meget sjovt fænomen. Og det er en af de ting, som jeg fik et par spørgsmål om faktisk også på Instagram, inden vi skulle have episoden, ikke? Netop det her med amerikansk overfor østeuropæisk, som det jo, ja. I hvert fald nogle gange inden for styrkeløft og vægtløftning bliver betegnet mere som.
Men den tænker jeg, vi vender tilbage til. En lille i det. Mm. Ja, så du har haft en lille rejse igennem nogle af de her forskellige fokus, som der er i skoler, kan man næsten også sige. Jo, jeg synes stadigvæk, det er sjovt. Altså, det er jo... Det er jo svært at tale om det, uden at tale om krudt. Mm. Fordi, altså, hvis man tager krudt, så kan man, tror jeg altså virkelig, man kan tillade sig at lave nogle ting, som folk, der ikke er på krudt, ikke kan tillade sig at lave, så virker det stadigvæk. Og det virker måske endda pissegodt stadigvæk. Og så nogle gange, der er også bare folk, der har syge gener. Ja. Altså, hvad var det, Sune Bak, han kunne bænkpresse 100 kilo den første gang, han prøvede bænkpresse? Det tog mig adskillige år. Ja, jeg tror også, jeg var halvandet år om det, eller sådan Og det er jo ikke for at sige, at han har gjort det noget. Jeg tror, han har trænet overordentligt fornuftigt. Det er overhovedet ikke det. Og så havde han jo været elitesvømmer inden. Jo. Inden han var. Men folk kommer nogle sygt forskellige steder fra, ikke? Og hvis man kigger på den samlede varians, der er i elite performance, hvor stor en del af den varians skyldes gener, hvor meget skyldes en kostpraksis, hvor meget skyldes potentielt krudt, hvor meget skyldes en programmering, ikke? Og nu er det selvfølgelig min kæphest. Jeg vil utrolig gerne sige, at det er 50%. Mm. Altså det virkelige svar, det er nok, at det er en væsentlig mindre procentdel, så længe man kommer afsted og træner fucking hårdt. Ikke? Ja. Jeg har i hvert fald, og det er jo selvfølgelig svært at sige, ikke? Altså det, men jeg har sgu set begge dele, ikke? Og det er jo svært at sige, hvad betyder det. Jeg har set folk, der kommer ind og har et sindssygt udgangspunkt, hvor man bare tænker, at det her kommer til at blive den vildeste atlet, og så sker der bare ikke rigtig noget. Og så er det omvendte, der kommer den tyndeste svage splice. Men er det, fordi de træner forkert? Jeg fik det ikke hovedet med. Fordi når jeg ser det der, så er det egentlig mere folk, der ikke har hovedet skruet ordentligt på til fundamentet. Fordi man, det der med at tage det træning og træne fucking hårdt, og stå op og være balleret og træt. Og gør det dag efter dag, uge efter uge, år efter år. Det kræver altså, at man skal være ret god til at lave nogle fortællinger ind i sin lille hjerne, om hvorfor det er en god idé, hvis man gør det. Og hvis ikke man er god til at lave de fortællinger, så bliver det bare svært. Altså... Og det er også et talent at have det der, ikke? Altså... Ja, fordi det er en af de ting, der har undret mig med nogle af de studier, som så kalder det for non-responders inden for styrketræning, ikke? Jo. Er det bare fordi, de her personer ikke har fået et program, som tilpasses til deres niveau? At de har lavet for lidt eller for meget? Eller er andre faktorer, der påvirker? Men det mener nu, de fleste af de studier, hvor man har kigget på sådan responder og non-responder dynamikker, der har det været superviseret træning. Relativt superviseret træning. Og det burde jo tage det meste af det psykologiske aspekt ud. Ja. I hvert fald en... Og jeg tænker, i mængden, altså sådan, har de haft for lav volumen eller for høj intensitet, eller hvad er det, der har været for den enkelte, der har gjort, at den person ikke responderede? Men det er jo fundamentalt set stadigvæk også interessant, om forskellige folk skal træne forskelligt for at nå det samme mål. Ja. Og så altså hele det der med for eksempel hurtigt langsomme fibertyper, der er nogle folk, der er hurtigere muskelfiber end andre. Skal de træne anderledes for at blive eksplosive eller for at få en større styrkeudholdenhed? Det er kraftigt med et godt spørgsmål. I virkeligheden så er det jo et banalt spørgsmål. Mm. Og det er ikke blevet undersøgt, og mig bekendt, så er det ikke blevet publiceret og præsenteret i en fagfællebedømt videnskabelig publikation. At man burde gøre det på en differentieret måde. Jamen, der er ikke nogen, der har testet den hypotese, men det eneste, jeg har set, det er faktisk fra nogle konference-abstracts i forbindelse med det genetiske testningknald. Der mener jeg, at der er nogen, der har gjort det og fundet, der er en forskel. Men sådan nogle konference-abstracts, der skal man altid være sådan lige... forbundet. At der slipper nogle ting igennem, som ikke er helt kosher. Det går, hvor det passer, det er ikke til at vide, men i virkeligheden, der er mange, hvis du tager ud i træningsmiljøet, så er der mange, der vil, altså specielt som blandt elitemotionister, jeg tror måske endda flertallet, de vil sige, ja, folk med hurtige muskelfiber, de skal træne anderledes, eller muskler med hurtige muskelfiber skal trænes anderledes end muskler med langsomt. Lægen er vel et meget godt eksempel, som folk ofte bruger ikke med. Og, altså det er der meget bekendt ikke nogen, der har vist det endnu. Og spørgsmålet er så, om det kan godt være, det passer for lægen, men er det så fordi lægen i virkeligheden, at vi går på den hele tiden? Ja, så for eksempel langsom fiber, mange reps, og så videre, for at få et godt respons, hvis nogen ikke skulle være med. Det var underforstået. Undskyld. Men inden vi dykker videre ned i de her ting, så kan man sige, at der ligger jo et problem, potentielt i hvert fald, i noget af det her skismet mellem videnskaben og det her praktiske håndværk, at sådan som jeg ser det, så kunne jeg se, at der var i hvert fald et par forskellige. Den ene er jo den der, nogen går i retning af, at de har ingen plan med deres træning, de har ingen struktur, de har ikke noget program. Ja. Og det kan jo være et problem i sig selv, i og med, jeg plejer at sige, at tilfældig træning giver tilfældige resultater. Og det betyder jo, at det kan jo godt give rigtig gode resultater. Problemet er jo, at du ved ikke hvorfor. Fordi du har ikke en idé om, hvad du har lavet. Og når det går dårligt, så ved du det heller ikke, så du kan ikke evaluere og udvikle på det. Det er så der, jeg vil skyde noget ind med segmenter. Ja. Altså, hvem er det, vi snakker om? Er det nybegynder, eller moderat motionister, eller elite motionister? Jeg har undervist på rigtig mange, eller på en del, jeg har undervist rigtig mange personlige trænere i sådan en træningsprogrammering. Og dem, som de støder ind i, de fleste af dem, det er jo folk, der skal i gang med at træne. Mm.
Og det smukke ved at være utrænet, det er, at hvad som helst det virker. Og det er jo relativt videnskabeligt veldokumenteret, at for eksempel, der var lavet sådan et af de norske studier, lidt ældre, det kan jeg huske, fordi det var sådan en ekstrablads ting, der havde man testet lave 1 versus 3 sæt på overkrop og underkrop. Man lavede sådan en dobbelt crossover ting. Og der fandt man for overkropsøvelser på over en 3 måneders periode, der gjorde det ikke nogen forskel, om du lavede 1 sæt til nærudmattelse eller 3 sæt til nærudmattelse. Det gjorde det så på underkroppen. Og det er måske det her med, at underkroppen er mere belastet, fordi vi går på den hele tiden, og derfor skal der noget mere til. Ikke? Men det siger jo lidt om, hvor fundamentalt lidt der skal til for utrænet. Ikke? At der skal næsten ingenting til, for at det virker. Og det er jo også noget, jeg sådan har en kæphest med. For mange af dem, der har svært ved at komme i gang med at træne, de tror, der skal meget til. Ja. Og det skal der virkelig ikke. Det hele, det virker. Altså, ja, det hele og meget lidt. Ja, og man skal, og det er også derfor, det er, at man lige så godt kan bruge noget tid på at lære, altså øve sig på at løfte ting, fordi ligesom det skal nok komme alligevel i starten. Ikke? Men er det ikke også der, at mange oplever de her nybegynder gains, hvis man kan kalde det sådan, ikke? Altså det første måske halve til hele år, man træner, har man nok i hvert fald et større fremgang, end man vil opleve senere? Jo, altså man skal jo, jo, altså hvor fanden var det, jeg synes en af de der, altså over 50% af alle de gains, man kan forvente at få sig hele sit liv, skal man regne med at have inden for det første år. Ja. Det synes jeg, Greg Knuckles har talt en del om, blandt andet i Irakis... Jeg husker, det er præcis, hvor de talte, men det er jo sådan noget i den retning. Altså, ja. Det er ret nederen. Og det er i hvert fald at tænke over, når man så egentlig den, der har trænet i flere år på den måde. Ja. Men helt klart, selvfølgelig, det betyder meget, hvilket segment vi taler til. Jeg tænker, at i stor del af planlægningen og progression osv., så er det nok mest interessant at tale om dem, som har trænet. Så dem, der er selvmotiveret er i gang, og ja, gerne vil optimere på det. Og måske heller egentlig hverken nybegynderne eller elite, men man kunne jo godt tale sådan en alligevel i opdeling i begynder, øvet, avanceret, måske når vi når til nogle af de der dele med volumen og så videre, ikke? Hvor man ligger. Men det er jo ligesom den ene, så er der jo enormt mange forskellige strategier og myter og magi forbundet med det her med progression, ikke? Hvor at enkelte detaljer, lidt på samme måde som i kosten, bliver fremhævet til at have en magisk værdi, og lidt afhængig af hvor man slår ned, så er der jo nogen, der vil sige, at det er fordi du skal tage 10 gange 10, eller det er fordi du skal lave 4-2-x-1 tempo, eller det er fordi rækkefølgen af øvelserne osv. Så der er rigtig meget magi forbundet med det, som jeg tænker kan være med til at forvirre mange om, hvordan fanden skal man egentlig sammensætte træningsprogram. Og det tænker du også igennem årene har opsnappet. Hvis jeg skal se en Google Analytics på Maxer, hvad har egentlig mest besøg? Altså, der er jo ikke nogen tvivl om alt, hvad der rimer på træningsprogram. Det er bare sindssygt populært. Og det er jo også derfor, at Gud og hver mand i branchen efterhånden laver deres gratis e-bog med træningsprogram og så videre. Men spørgsmålet er jo... Ikke mig endnu. Ikke endnu, det kommer. Det er også fordi, jeg har lidt sådan, at hvis jeg gerne vil gøre ting, så vil jeg gerne sådan gøre det færdigt. Ikke? Ja. Det gør det nogle gange er meget svært at blive færdig. Ja. Fordi indtil videre, så har jeg svært ved at forestå, jeg har svært ved at se et scenarie, hvor den der ting, man skulle skrive, at den bliver færdig på under 4-5 måneder. Ja, og det er lidt det downside af det. Ikke? Ja. Fordi det er det der med at sige, ligesom, i hvert fald for begynder kan det være meget simpelt, men selv hvis man er mere øget og avanceret, hvad kan man så fokusere på i stedet? Fordi problemet med mange af de her magiske detaljer, har jeg oplevet blandt andet at få klienter, som har haft et træningsprogram igennem en periode, hvor at der for eksempel har været tempomanipulation i alle øvelser, de har haft i hele programmet. Ja. Altså der har været pauselængde i alle, så de skal gå med deres stopur til træning. Der har været så mange forskellige parametre i træningsprogrammet, at det har været for avanceret og vanskeligt for dem at udføre. Ja. Så det simpelthen har sænket compliance eller vedholdenheden for dem. Der er jo nok lidt ligesom det, du siger med det talent, det der med bare at fortælle sig selv en historie og blive ved med at køre ud af samme spor. Så vil der jo være nogen, der godt kan køre et træningsprogram på den måde. Ja. Men for andre vil det have sin pris. Sådan lidt af autistiske træk. Ja, lige præcis. Ikke? Ja. Så det, der virker for en, er selvfølgelig ikke nødvendigvis det samme for en. Men jeg føler lidt, at det er lidt det samme problem, som man ser inden for kosten i de her år, som Morten Elsø og en del andre efterhånden jo i tale sætter det her med at sige, at alle de forskellige kostreligioner kan virke i et eller andet omfang, hvis de medfører et kalorieunderskud, og du så kan vedholde det. Og dermed så er det måske mindre vigtigt, hvilken strategi du vælger, sådan samlet set, men det skal være en, der passer til dig og din hverdag med præferencer. Og så for motionisten i hvert fald. Ikke for motionisten, ikke? Lige præcis. Ja. Ikke? Og så som du sagde før vi starter, alle religionerne tager som regel et eller andet snavs med sig, som man måske ikke havde behøvet at tro på. Og de inviterer til dogmatik. Ja, og deri ligger der selvfølgelig også et problem. Men hvorfor er det, at alle de her forskellige ideologier, de kommer med ind i træningsprogrammeringen? Jeg tror, det er fordi, at mennesker har lidt ved at kapere oplysninger sådan i pakkeløsninger. Ja. Jeg sad desværre og spilte tid på Facebook i går. Nej, jeg påstod noget. Nå nej, det passer ikke. Det var ikke helt tidsspil. Sådan det.
der er nogen, der har fundet ud af, at man lavede brød for 14.500 år siden. Mm. Og så betyder det jo brød, det er paleo. Ja, det er paleo. Og så var der nogen, der ville argumentere for paleo. Det var en god idé. Og grunden til, at jeg er modstander mod det, det er jo, at det er jo ikke fordi, at jeg har noget mod at spise mange grøntsager og protein og sådan noget. Det er en god idé. Det er bare ikke noget, som paleo har en for patent på at sige. Mm. Altså, fordi problemet er, at der følger skald med. Så hvis først du falder ned i det kaninhul, og du synes, det er en god idé med grøntsager og spise meget protein, og så du bliver præsenteret for ideen om det der med, om du skal passe på de der antinutrienter, der er i korn, så, så påvirker det ens evne til at sandhedsvurdere, om det rent faktisk passer. Og det er et problem, vil jeg mene, fordi jeg er faktisk ligeglad med, om det der antinutrienter betyder noget eller ej. Jeg er interesseret i, at vi mennesker vi kan finde ud af at anerkende virkeligheden for, hvad den er, fordi i den her tid, som vi er i nu, der er der ikke særlig mange ting, der er vigtigere. Fordi hvis man poster noget på sociale medier, og det bliver delt nok, så er det jo sådan sandt, pseudosandt, ja, fordi der mangler mener det. Lige meget, det passer virkelig virkeligheden, ikke? Ja. Og der er det simpelthen så vigtigt, at vi gør noget for at holde fast i, det er det, man kalder epistemologi, ikke? Altså, men vi prøver at holde fast i erkendelsen af den virkelige verden, under forudsætning af, at vi tror, at der er en fælles, virkelig objektiv verden, som du og jeg kan erkende, og vi ikke bare lever i en simuleret virkelighed kun alene. Ja. Altså, det er sådan nogle grundlæggende spørgsmål med, om al viden er lige meget værd. Altså afhængig af måden, man er kommet frem til det på. Men om erkendelser, ja, altså, observationer. Ja, lige præcis. Ja. Så det ligger for mig, altså at det handler om, at vi skal handle om erkendelsen af virkeligheden i virkeligheden, ikke? Fordi jeg er ligeglad med, om den ene eller den anden ting er rigtig. Jeg vil bare virkelig gerne have, at vi finder ud af, hvad for en ting, der er tættest på at være virkelig. Mm. Alting, det er jo approximation, det er jo tilnærmelser af, hvad virkeligheden er. Det er ligesom at sejle rundt på et hav, hvor vi ikke kender dybden i virkeligheden, så kan vi lodde dybden forskellige steder, ikke? Og hvis vi har nok observationer, så kan vi tegne et kort over havbunden, ikke? Og det er jo det, som vi forsøger at gøre med hvor de observationer, vi har. Og noget, som videnskaben er god til, det er jo at lave de der lodninger så præcis som muligt. Ikke? Der er bare nogle detaljer, som der kan svært at fiske ud med videnskaben, fordi den bliver reduktionistisk per definition. Og der kan man sige, at den der intuitive eller sådan kvalitative forståelse, man får i den håndværksbaserede ting, den kan noget andet, som også har en værdi. Ikke? Men den, altså, den har så også nogle muligheder for at tage noget skrald med. Så altså, som et eksempel, ikke? Det er jo det, der måske fylder mesteren i samtidens træningsverden inden for bodybuilding, det er jo det der HIIT-træning, ikke? Som stammer fra Mike Mentzer, ikke? Og Arthur Jones. Arthur Jones var ham, der opfandt Nautilus. Og det, der var i HIIT-træning, det var jo, at man delte kroppen op, så man trænede infrekvent en gang om ugen hver, så var en brystdag, en bendag, en tricepsdag, en bicepsdag. Og så lavede man relativt få øvelser og et sæt til ekstrem udmattelse i hver. Og det var Arthur Jones, han var jo ikke bodybuilder, men hvad skal man kalde dem, entreprenør. Og det var samtidig med, at han skød det her Nautilus af. Og det passede ind i træningskonceptet i Nautilus på den måde, at folk kunne få en tur rundt i alle de der maskiner, og så blev de smidt ud, fordi man lavede et sæt i hver, og så var det færdigt. Så det var en del af forretningskonceptet også. Ikke? Mike Mentzer, han var så fløjtende spims og helt skudt af for amfetamin, ikke? Og sådan en helt en rant apologet fanboy i vildskab. Ikke? Og det passede godt ind i hans verdensbillede at træne på den der måde, ikke? Fordi at altså sådan, jeg giver den fuld gas. Ja, på den der måde, hvor man har de der få sekunder, man giver den fuld gas, ikke? Og så er det overstået. Og han så godt ud. Han lignede en fucking gud, og havde det overskæg, som altså, kan gøre kvinder gravid på kilometers afstand. og det smagte på en eller anden måde godt for bodybuilding-miljøet, fordi at i bodybuilding, der vil man gerne på en eller anden mærkelig måde forherlige subjektet og den subjektive oplevelse af det, man laver. Og det der med at jagte en oplevelse under træning, det tror jeg, altså det er man mere tilbøjelig til, fordi man godt kan lide at mærke musklerne, mens man træner. Ikke? Og den der måde at træne på, det passede ligesom godt ind i det. Ikke? Og det er jo sådan blevet det, som hvis man køber Flex Magazine, de fleste bodybuildere vil jo betro folk, hvis det passer, det de siger, at det er sådan, de træner. Ikke? Eller noget, der minder relativt meget om. Det er for det dogme, der sidder enormt hårdt fast i sådan noget motionscenter og bodybuilding-træning. Og det er vel også noget, som på en eller anden måde står i kontrast til videnskaben. Altså hvis man kunne sige, at videnskaben på en måde jo forsøger at forholde sig til, hvordan man kommer frem til de erkendelser, der er, så er, kunne man sige, meget af den mere lavpragmatiske, praktiske viden, der kommer frem fra fitness- og bodybuilding-miljøet igennem årene, er jo meget mere anekdotisk. Og det kan jo godt være, at de får gode resultater, men spørgsmålet igen, som du siger, er det på grund af de her muskelbolser, du tidligere har tænkt om, ikke, krudder? Eller er det på grund af måden, de i nogle af de andre elementer, det der, er der andre forklaringsmodeller bag
de jo, jo. Opnår de resultater. Men det er mere sexet på noget, ikke? Altså sådan, jo. Der står i den her journal, at det her, sådan og sådan og sådan, kontra han, ham herovre, han har både et flot overskæg og kæmpe store muskler. Utrolig flotte muskler. Ikke? Altså, han skulle have vundet den Olympia. Det skulle han. Og deri ligger der noget svært. Jeg føler jo, det er det samme, der sker lidt i træningsbranchen i de her år, ikke, med de forskellige online coaches, ikke? Som krutter sig sønder sammen og har det kæmpe... Det også... Det må du sikkert. Vi lader en suicide pact, og så... så går vi all in. Jeg synes, at man kan trykke speederen i bund på sociale mediers markedsføring med store muskler og lav fedtprocent, og egentlig ikke have så meget. Selv noget guld for en egen. Præcis. Som jo egentlig ikke er baseret på, hvad man kunne kalde en eller anden form for best practice, træningsmæssigt i hvert fald. Nej. Og nu, der er kommet sådan en bølge nu, hvor det, fordi de løber tør for content at lave, så finder de på mærkelige øvelser at lave i stedet for. Som sådan... Så mange øvelser, er der ikke nogen, der har brug for. Nej. Altså, men, altså, men hvis jeg lige må spole tilbage til det helt igen, så det opstod med reference eller med tilknytning til forretningskoncept. Ikke? Det handlede om, at folk pumpede igennem et motionscenter. Ikke? Og det passede tilfældigvis godt ind i det her narrativ, der er blandt bodybuilder, med at man er self-made man, og det her med, at man, ligesom, det kommer op, man går meget op i at føle sin træning på en eller anden måde. Ikke? Og så tog det bare fat, ikke? Og derfor der er et skisme i forhold til videnskaben, det er jo videnskaben generelt siger, at hvis man lige meget vil være stærk eller have store buler, så er det en rigtig god idé, at du har trænet med et højt volumen. Og det må man sige, det gør man ikke i den form for HIIT-træning, der er i udgangspunktet. Dorian Yates optog det senere, altså man tilbage til det, ikke? Og at muskler vokser kun i halvanden to døgn efter, man har stimuleret dem. Og det er et problem. Jeg kunne sige, nu er der meget overlap mellem overkropsmusklerne, når man træner dem, så der er det måske ikke så stort problem. Men for underkropsmusklerne, og det har jeg sagt en del gange, altså jeg synes, at hvis man tager ud og ser bodybuilding-konkurrence, man begynder bodybuildere, der har brugt det der, ikke? Det er oftest, de er væsentligt oftere for tynde ben end for tynde arme. Og det vil jeg tro hænger sammen med det der. Mm. Ikke? Det er meget sjovt, jeg snakkede med for eksempel Helle Nielsen, ikke? Som har også trænet sådan noget HIIT-træning, altså, eller Helle Trevino hedder nu, som jo er nok, eller i praksis Danmarks bedste bodybuilder, al den stund, hun har vundet det kvindelige verdensmesterskab, ikke? Hun har super store ben og brede hofter og sådan, og er i virkeligheden ikke sådan helt fantastisk skruet sammen til bodybuilding. Hun døde med tynde arme, eller okay, proportionelt set tynde arme, ikke? Så begyndte hun at træne dem to gange om ugen, og så virkede det bedre. Hvorfor nåede den erkendelse ikke altså sådan videre til resten af kroppen, ikke? Altså, det er mig meget svært at forstå. Altså det der HIIT-træning, det skal jo ses lidt i lyset af den måde, som folk trænede på dengang. Og så vidt jeg lige kan gennemskue, at altså Arnolds træning på den tidspunkt, den har præget mange. Og altså de fleste der fra 50'erne og 60'erne, de beskriver for en højere frekvens end en gang om ugen. Ikke? Om det så var tredje dag, eller var fjerde dag, eller var femte dag, altså lokal træningsfrekvens. Mm. Det varierer lidt, ikke? Men så man trænede meget, altså højt volumen. Ikke? Så HIIT-træningen lå også i kontrast til det. Og jeg kender masser af bodybuildere, der oplevede det der skift til HIIT-træning, det var pisse fedt. De blev stærkere, og de synes, det er bedre resultater, ikke? Og spørgsmålet, og de vil så sige, det er fordi HIIT-træning virker bedre. Og jeg vil sige, altså min fornemmelse ud fra sådan litteraturen, for det er jo testet relativt mange gange, at det er nok ikke bedre, måske det lige så godt, sandsynligvis en lille smule dårligere som i sig selv, men der er altid en novelty-effekt, så når du skifter, at så vil tingene virke bedre, ikke? Så man har testet rimelig grundigt, hvordan det ser ud, hvis du fordeler det samme volumen på forskellige antal træningsdage. Og i hvert fald for mindre trænede, det ser ud til, at i hvert fald inden for rammerne af den måde, man har testet træning på, at det ser ud til, at mindre trænede har bedre, at mindre stimulus hyppigt. Og det så måske vandrer mod, at jo mere trænet man bliver, jo mere intens stimulus, mindre hyppigt. Men der er ikke nogen, der har testet mere intens stimulus med den samme hyppighed, hvor man sådan bare har mere og mere, mere volumen for det mange gange. Og det er sådan lidt ærgerligt. Jeg har lidt en kæphest, og det er sådan 100% anekdotisk, og sådan for min egen regning. Jeg har en kæphest med sådan en concentrated loading. Altså man har nogle ting, som man træner meget i en afgrænset tidsperiode. Altså både med høj frekvens og høj volumen og høj intensitet og høj alting, ikke? I en afgrænset periode. Og det er desværre næsten ikke lavet noget videnskab på. Nej. Og hvad er din kæphest? Det virker godt. At det virker godt. Okay, det virker godt. Så i en afgrænset periode, hvor man på forhånd beslutter sig for at bevidst overreach en lille smule. Ja. Hen mod et stævne, eller bare i perioder hen over året? Der er flere måder at gribe det an på. Altså, der er jo nogen, hvor man gør det for hele kroppen samtidig. Altså, hvor man øger træningsbyrden for alt. Og det har jeg rådet noget med til dem, jeg laver træning til. Jeg synes simpelthen, det er svært at styre.
Altså hvor man sætter folk til at lave så meget så hård træning, at hvis de blev ved, så ville de knække på en eller anden måde. Mm. Men man gør det bare kun i 3 uger, ikke? Og så går det. Jeg synes, det er svært at styre. Mm. Folk får skavanker lidt, og bliver træt af at træne og sådan noget. Og jeg synes, det er svært at ramme, mens hvis man gør det for enkelte løft af gangen, det synes jeg virker meget bedre. Eller min oplevelse er, at det er lettere at styre, uden folk de ligesom får for meget. Ikke? Så kan du måske have en periode, du træner noget udmattelse i ben, og noget tungt i pres, og noget concentrated loading i træk, eller hvad fanden det nu er, og så rotere dem på den måde. Ja. Og det er sådan en model, jeg bruger til dem, altså det, for det meste af dem, jeg laver træning til nu. Altså, der, altså af alle de programmer, der findes, det eneste, som jeg har oplevet, er sådan, og igen, det er 100% anekdotisk og helt på min egen regning, det eneste, sådan, der, eneste der rykker sådan noget mærkbart mere end de andre, det er jo sådan noget, der minder om det der smålov. Ja, ja. Hvis man kan holde til det, ikke? Hvis man lader være med at blive grådig bagefter. Altså det, som man ser, de fleste de kan øge deres bænkpres med 10 kilo på 3-4 uger. Ikke? Ja. Men så sker der det, at folk de bliver grådige, så skal de prøve igen. Og med et højere max. Og med så, et højere max, ikke? Og så springer de i luften. Har jeg altså set flere, som ligesom, så nu er jeg på min tredje smålov i træk, uden deload. Dagen altså. Før deres lidsprøv. og det kan man sige, der er fandme ikke særlig mange andre ting, der kan give 10 kilo på 3-4 uger. Og det er selv folk, der er relativt stærke. Mm. Og der skal man fandme have en plan for, hvordan du piger, og hvordan du har noget opbyggende træning igen. Men er det ikke der i en stor del af problemet ligger? Det er i hvert fald noget af den oplevelse, jeg har lidt apropos det der, du også selv sagde før med novel stimuli, at mange gange så forstår folk ikke helt, hvorfor noget virker. Altså, der er mange, der siger, det program, jeg lige har kørt nu her, det virker overhovedet ikke, men det nye program, jeg har kørt i 2 uger, ja. Det er det, der fungerer rigtig godt, ja. Hvor man jo godt kunne argumentere for, at det, du lavede de sidste 8 uger, som du siger ikke fungerede, det er det, du har akkumuleret i den periode, som nu viser sig. Jo, man kan godt tale separat om, hvor godt virker det her i sig selv, og hvordan virker det i en sammenhæng med noget andet. Ikke? For inden for kredsløbstræning, der taler man jo meget om det der med, at man opbygger ligesom aerob kapacitet, aerob power, anaerob kapacitet, anaerob power og sådan, altså. Så ligesom som man har nogle, du ved, lav intensitet, stor mængde, som, og så når man har det fundament på plads, så er det en lidt højere intensitet, lidt lavere mængde. Ikke? Og grundlæggende så tror jeg, det samme, der gør sig gældende for styrketræning. Mm. Altså det er jo i virkeligheden det, man kalder lineær periodisering. Ikke? Mm. Og det tror jeg grundlæggende også er rigtigt. Altså hvis man skulle være sådan lidt... jeg har sådan et sprogbrug, ikke? Jeg kalder det idiot-træning og robotstræning. Ikke? Så vi forestiller os en pyramide, der kun er 2 lag i, eller lavkage med 2 lag. Ikke? Så det lavintense, lidt lavere force, lidt lavere power, højere udmattelsesgrad, meget højere volumen. Ikke? Det er alt det, man, og måske langsommere udførsel i virkeligheden også. Ikke? Men altså volumen, udmattelsesgrad og sådan, at det er det, der opbygger bindevævenes evne til at modstå belastning. Ikke? Og så kan man lave det tunge, hvor man river gennem, og hvor man har ræpper, og det kalder idiottræning. Ja. Og når folk får ondt, så er det altid fedt. Altså, så vil jeg vil mene, og igen, det er for min egen regning, men med nogen baggrund i videnskaben, ikke? Der er fedt et misforhold mellem mængden af idiottræning og mængden af robotstræning. Mm. Og mængden af idiot, det forhold, der skal være mellem robotstræning og idiottræning, det er forskelligt fra person til person. Jeg er selv skrøbelig af helvede til. Jeg kan ikke tåle særlig meget sådan noget mongol noget, altså så får jeg skavanker lige på stedet. Ikke? Mm. Og det ændres også med alderen. Også bestemt min oplevelse, at der skal mere robotstræning til per mængde idiottræning, jo ældre man bliver. Ikke? Ja. Og det er jo bare et eksempel, så kan man sige, når man taler om det i kredsløbstræning, de der forskellige lag, og man kalder dem aerob kapacitet og power og sådan noget. Ikke? Men man har ikke helt sådan nogle sprog for det på samme måde med styrketræning. Jeg tror grundlæggende, at det passer. Ikke? Jamen, også med intensitetszoner oplever jeg i hvert fald, at dem, jeg har trænet sammen med, som er mere interesseret i udholdenhedstræning, de går meget op i at træne i 5 forskellige intensitetszoner. I styrketræning også? Nej, i konditionstræning. Men det kommer jo så de der bøger, hvor de har defineret alle de der. Men den opdeling oplever jeg slet ikke i styrketræning på samme måde, hvor at, lidt som du siger, mange har den her tanke omkring, at hvis vi skal bruge din terminologi, jeg tror, de fleste forventer og tror, at resultaterne ligger udelukkende i idiottræningen. Ja, det er helt forkert. Og det er jo helt forkert. Det er helt forkert, ja. Ikke? Men det er jo den misforståelse, oplever jeg i hvert fald, som rigtig mange oplever, både færre smerter, færre skader, bedre resultater, især på lang sigt. Ja. Måske ikke de første 4 uger, man laver det, fordi det er jo det, idiottræning kan. Altså, der er jo sådan en vigtig ting i det, det er, at folk de glemmer, at på en given dag, der er du så stærk, som du er. Jeg er så stærk, som jeg er, lige meget, om jeg laver en test i bænkpres eller ej. Mm. Så testen ændrer ikke på, hvor stærk jeg er.
testen, det er sådan en lodning, en approximation af, hvad min virkelige styrke er. Og den approximation, den kan være god, den kan være mindre god, men det er kun en approximation. Så om jeg kan tage 8 kilo, 8 gange med 100 kilo i bænkpres, så er det ikke min virkelige styrke, det er en approximation af den. Og det, folk, de bytter om på det, de tror, at resultatet er deres styrke. Ikke? Mm. Og der er mange, der er fanget i sådan en fælde med, at de har behov for at føle sig stærke til hver træning. De har behov for at føle sig, altså at det fører et dårligt sted hen. I hvert fald hvis, specielt for folk, der er stærke til at starte med. Ikke? Hvis man sådan en almindelig halslap gør sig som mig, så betyder det ikke så meget. Men jeg kan også godt mærke det. Altså hvis jeg prøver på at lave noget tungt hele tiden, så går det i stå. Det bliver sådan noget skrald, altså. Og det er jo svært, fordi det er jo for dem, der træner for styrke især, nok noget af det, der har draget mod at træne på den måde, at de synes, det er sjovt at løfte tungt. Ja. Det kan jo gøre, at man gerne vil gøre det oftere, og så er det samtidig det, som på mange måder jo også ser cool ud, er der jo mange, der synes i hvert fald ikke, at det giver mange likes på, på Insta. Men det er måske ikke det, der giver de langsigtede resultater, men måske vi skulle stille og roligt bevæge os over imod netop at prøve, at nu har du allerede brugt en lille smule af de forskellige ord med conjugate, linær progression osv. Prøv at definere nogle af de her gængse former for progression. Tale måske lidt om forskellene, men også hvad de har til fælles, og så har vi et bedre udgangspunkt for at sige, hvad er det egentlig, man kunne enten være opmærksom på, når man gerne vil vælge ens træningsform, eller hvis man gerne vil opbygge et træningsprogram, eller hvis man vil evaluere det træningsprogram, man har fået af ens personlige træner. Det er et spørgsmål, jeg i hvert fald får meget ofte, jeg ved ikke, om du også får det. Jeg har fået det her program af min træner, at det er egentlig godt for mig og for mit mål. Meget ofte er svaret desværre nej. Eller you tell me. Eller you tell me, ikke? Men altså sådan, det kommer jo an på, hvad dit mål er, jeg kender dig ikke. Hvad med at snakke med din træner i stedet, ikke? Men nu nævnte du linær, det er jo sådan en meget klassisk progressionsformat. Vil du tage en kort tur igennem? Altså der findes jo flere tolkninger af, hvad linær betyder i virkeligheden, ikke? Og sådan inden for kredsløbstræning og atletikken og sådan noget, der har man jo en forståelse af, at man skifter fra noget lavintens, højvolumetræning til noget højintens, lavvolumetræning. Så der er nogle ting, man skruer ned for, og andre ting, man skruer op for. Mm. Og det er jo sådan en klassisk forståelse af det. Så hvis man skulle have sådan helt minimalistisk eller reduktionistiske syn på den styrketræning sammenhæng, så kan det være, at man går fra at lave 5x10 til at lave 5x3 i en periode. Ja, så det kunne være sådan nogle eksempler som HST i gamle dage, ikke? Hvor volumen var faldende, ikke? Ja, det er måske et dårligt eksempel. Måske ville det gå fra 4x10 til 8x2, eller sådan. Ja. Så der kan, altså, i et stort skift. Eller strong lift 5x5, fordi det behøver vel ikke engang som udgangspunkt at være en forandring i volumen. Jamen det er jo så den anden tolkning. Okay, på den måde, altså, så det mere så, op. Ja. Så den anden tolkning af linær periodisering, det er den findes, den er kun stødt på i styrketræning, hvor man har én programparameter, der bliver mere af. Så det kunne være starting strength, hvor man lægger 2,5 kilo på, hver gang man træner. Men alt andet forbliver det samme. Ja. Eller tæt nok på, i hvert fald. Altså, og det kan man sige, det er jo også en linær periodisering. Der bliver kun skruet op for noget, der bliver ikke skruet ned for noget andet samtidig med. Og det er sådan to forskellige tolkninger af det. Og det vil i hvert fald, den sidste kan man sige, sandsynliggøre, at man kan gøre det i en kortere periode. Fordi der ikke bliver justeret. Man løber tør på et tidspunkt, fordi hvis man kunne øge 2,5, så havde jeg squattet 7.400 eller et eller andet. Ikke? Og det kan jeg desværre ikke. Det ville jo have været fedt ellers. Bevares. Måske skal vi lige rulle lidt tilbage i virkeligheden. Altså, hvis man læser noget træningslitteratur, så støder man på det her mikrocyklus, mesocyklus, makrocyklus, ikke? Som i virkeligheden hænger mig lidt ud af halsen. Altså, hvor en mikrocyklus ofte bliver beskrevet som den mindste gentagende enhed af træningsprogram, og en mesocyklus vil være en blok, og en makrocyklus vil være en klump af blokke med et bestemt mål, ikke? Men det er, man kan jo få sådan et kvalme med det en gang. Hvad kommer kvalmen af? Fordi det bliver ligesom de der kredsløbstosser, ikke? Nu afhængig af hvad for en kredsløbstosser man tror på, så er det jo stadig mellem 5 og, jeg kan ikke huske hvad det største antal zoner af kredsløbstræning jeg har hørt er, men enten er det 9 eller også er det 10, 9 eller 11. Nå, spørgsmålet er, har du en bedre træning hvis du træner i 9 forskellige zoner end hvis du træner i 3 forskellige zoner? Og der vil jeg sige, det er et spørgsmål hvor jeg vil være skeptisk på om svaret er ja. Jeg er ikke sikker på, at den der at så findeling, så høj en findeling, det gør noget ekstra. Det kan godt være, det gør det. Ved jeg ikke. Jeg er ikke, altså, det er ikke sådan en kæmpe stort, vel? Eller det er ikke sådan, det er nok ikke en kæmpe stor forskel, om det gør, om du træner i 3 eller 9 zoner. Altså så længe du de 3 zoner er spændt ud i det spektrum med det. Fordi det vil man vel stadig gøre i styrketræning, altså i 3 zoner måske. Ja, hvis man dele det mere. Ja, hvis man gør det. Styrke, hypertrofi, hvad det nu kunne være. Ja, og hvis man så det er bare sådan at få lidt terminologi på plads. Ikke? Ja. Og i øvrigt, hvis man så lige skal afdække sådan det overordnede evidensbaserede standpunkt, det er, at
periodiseret træning virker bedre end ikke periodiseret træning. Det er et evidensbaseret standpunkt på meta-analyseniveau, og det har man undersøgt for styrketilpasninger, altså så målt på styrke og power. Så det er sådan, det er rimelig veldokumenteret. Og med power, det vil så rumme sådan som springtest og sådan ting også. At periodiseret virker bedre end ikke periodiseret. Hvis man kigger på på hypertrofi, muskelvæksttilpasninger, så er det mindre klart, og om det rent faktisk gør en forskel. Mit personlige gæt, det er, at det gør det nok. Men altså, ud fra et evidensbaseret standpunkt, der er det faktisk ikke klart endnu. Der er ikke klar evidens for, at periodiseringen det virker bedre for at få større buler. Når man kigger på sammenligninger af periodiseringsmodeller, så er der meget bekendt heller ikke overbevisende evidens for, at nogen de bonger mere positivt ud end andre. Altså der er nogen, der siger noget, og nogle andre siger noget andet. Der er ikke sådan et samlet billede, der peger mod en bestemt ting. Bare ligesom så the basics er rundet af. Mm. Det synes jeg er en god pointe. Og det er jo lineære, og de to tolkninger, der ligger af det så. Mm. Så det næste, det vil være undulerende. Mm. Så hvor at en lineær periodisering, det kunne både være inden for en mesocyklus, altså en blok, på 3-6 uger. Det kunne i virkeligheden også godt være over en hel makrocyklus på 3-6 måneder, hvor ligesom ændringen vil komme gradvist fra uge til uge. Hvor man i undulation, der vil man have ændringen fra dag til dag inden for ugen. Så hvis du har tre forskellige squat-dage i ugen, så vil du måske lave 3x8, 3x6, 3x4, eller fanden ved jeg, inden for den uge. Og så vil man køre videre med det. Og det er jo sådan lidt det ligner umiddelbart et modsætningsforhold til den lineære periodisering. Men det er jo ikke nødvendigvis gensidigt eksklusivt. Så selvom man måske er i en lineær periodiseringsblok, hvor du grundlæggende træner med høj volumen og lav intensitet og høj udmattelsesgrad, hvor at gennemsnits sæt rep kombinationen måske er 5x10. Inden for den, der kan der jo stadigvæk godt være 5x13, nej, pur, det er det forbudte reps. 5x14, 5x10, 5x6 eller sådan lidt. Og så næste uge, der rykker man lidt ned i reps og lidt op i vægt. Så dagene hen over en uge kunne godt se forskelligt ud, men set fra uge til uge kunne den være lineært stigende, for eksempel. Ja, det kunne du sagt, det kan du stadigvæk sagtens være. Ikke? Så det er ikke gensidigt eksklusivt. Så hele det der west side noget, det kalder de jo conjugate. Ja. Og det vil jeg jo mene, det er bare et særtilfælde af undulation og progression. Så den model, som conjugate havde, ikke, det var jo, de delte træningen op i sådan, ja, det var tre zoner i virkeligheden, ikke, hvor de havde the RM method, som var sådan noget repper-arbejde, klassisk BB, 4x10, 5x12, 6x8, 4x8 og sådan noget. Og så havde de en dynamic effort, som var sådan noget eksplosiv træning på 60-70%, som dog i deres egen tolkning er det endte med at blive tungere og tungere, og der kom bands på, og så var det lige pludselig ikke så lidt alligevel. Nej, og typisk sådan noget 8-10-12 sæt af 3 reps eller noget den der. Ja, og så havde de deres max effort, hvor man byggede op til en max single, double eller triple. Byggede op, indtil man failede, hvilket er sådan lidt specielt. Men og i deres måde var det jo også typisk noget, man gjorde i en øvelse i altså, max 3 uger måske. Hvad for noget? Det gjorde man måske i maks 3 uger. Ja, og det var aldrig den måde, man ville være stærk i. Det ville altid være en eller anden variant med bands eller kæder eller en anden dragtopsætning. Eller... Nu sagde du jo før, at conjugate var noget, du var glad for, men jeg antager det ikke er... Nej, undulation. Altså, okay. Eller ja. Concentrated. Concentrated, okay. Concentrated, ja, sorry. Ja. Ja, fordi jeg tænker sådan, det ville jo ikke være mest sandsynligt at antage, ikke være måden, du gjorde det på. Nej, men det var concentrated. Concentrated, altså. Ja, sorry. Så det er de grundlæggende måder at fordele sæt og reps på, ikke? Altså sådan, altså så kan man sige, concentrated loading, det der ligger i det begreb, det er jo, at man i en tidsbegrænset periode laver mere træning, end man ville kunne holde til at gøre udefinerbart langt eller arbitrært langt. Ikke? Så man prøver på overreaching. Ikke? I litteraturen, der definition på overreaching, det er jo, at man træner så meget, at man har en præstationsnedgang, men at det ikke er en blivende præstationsnedgang, så man kan rebounde det på en eller anden måde. Ja. Gennem deload så typisk. Ja. Så hvis man skal tage det helt konkrete eksempel med sådan en Smolov junior, som jo sådan en, det er jo en loading-cyklus, ikke? Og som er oprindeligt udviklet til squatting, det virker bare, for de fleste er lidt bedre i bænkpres. De fleste de bliver gode i bænkpres, og stort set 2-3 dage efter man er færdig, der kan man lave et rigtig godt bænkpres som regel. Hvis man gør det i squat, så vil man opleve, at 2-3 dage efter man er færdig, der kan man ikke lave et godt squat. Der skal man lige vente en uge, nogle gange 2 uger. Ikke?
dem jeg kender, der har gjort det dødløft, vil også opleve, at de også beskrevet, at de skulle vente længere tid, før man havde et godt løft i sig. Ikke? Ja. Og det tyder på, at i hvert fald for de der større øvelser, at man er mere træthed, der bliver siddende i kroppen, man skal skille sig af med, før man ligesom har det der rebound. Ikke? Ja, som vil også i hvert fald anekdotisk vil være, i styrkeløftkreds vil man sige, at bænkpres er den, man er de tre hurtigst er ovenpå i, og squat som nummer to, og dødløft den, der sidder i længst tid. Bare til dem, som ikke kender Smuler Junior, nu når vi nævnt det et par gange, så bare for at man kan forstå lidt, hvad er konteksten af det, så er det fire træningsdage om ugen, hvor man på den første laver 6x6, 70%, og så 7x5 på 75, 8x4 på 80, og så 10x3 på 85%. Og det er 7x reps. Og det er 7x reps. Og det er altid, og dem, der gør andet, de skal brænde. Det er forkert. I Norge, du gør med det omvendt, det er super mærkeligt. Jeg var også sådan her, okay, det her, det giver ingen mening. Men, og det er simpelthen... Og så plusser man 5 kilo, eller... Eller 2,5, lidt afhængig af, hvor stærk man er i uge 2 og 3. Ja. Og det er med andre ord meget tungt. Det er jo en høj volumen, høj frekvens, høj intensitet for de fleste. Så man, det kan man ikke gøre i ret lang tid ad gangen, som jo så også er pointen. Ja. Og det er jo så et princip, en kombination af undulation og en kort lineær periodisering, hvis man skulle sige det. Og det er jo også der, hvor mange af de her forskellige modeller flyder lidt ind i hinanden. Ikke? Jo, min oplevelse er jo også, hvis man snakker med sådan seriøse sportsfolk, de bruger en blanding. Ja. De bruger en blanding, at det bliver blandet sammen. Ikke? Så er der nogen, og så er der det her blok periodisering, ikke? Som det er sådan lidt spøjst, ikke? Men det gør dem, at man i stedet for at have sådan en linje af sådan en glidende overgang over en periode på 3 måneder, så har man sådan en måned, hvor der godt kan være ændringer inden for måneden, men så har man typisk en lidt mere abrupt ændring til den næste måned. Ikke? Altså det er mere en semantisk forskel, som jeg oplever det, end det er en virkelig programmeringsmæssig forskel. Jeg ved ikke, hvad du tænker om det. Jamen, jeg tror, jeg vil tænke det samme. Altså, fordi jeg føler også, at meget af det har været, igen, det er jo selvfølgelig anekdotisk med den oplevelse af, at mange, når de tænker de her forskel imellem, hvilken type produktion de laver, så er det kun et spørgsmål om, hvor langt vi zoomer ind eller ud. Ja. Altså sådan forstået på den måde, at mange siger, at jeg laver undulerende progression. Jo, men hvis du zoomer ind på alle dine mandage i de her 6 uger, så er det jo bare din her progression, du har lavet mandagen. Ja. Altså for eksempel, ikke? Så altså, jeg har meget sådan samme oplevelse, at det bliver meget semantik. Hvad hedder Isurin? Er ikke andet ham med den her blogpediseringsbog? Det kender jeg faktisk ikke. Jamen, der er sådan en eller anden israeler, tror jeg nok. Der, okay. Og så er der vel, så ved jeg ikke, så er det måske... Det er sådan en bølgende wave-progression, altså mere, hvor man... Op med det igen, det er jo også sådan nogle, hvis man zoomer ud, så kunne man også godt sige, det er jo en delvis lineær progression. Hvad tænker du med wave? Er det inden for en måned eller inden for... Jo, det er jo det, som så også er forskelligt. Det er jo ikke særlig godt beskrevet på den måde. Nogle kører jo for eksempel 3 uger, gradvis tungere, uge 1, 70%, uge 2, 72, uge 3, 74, og så ned på 72 igen bagefter for eksempel, ikke? Altså så det bølger lidt om. Men det kunne også være i 2 uger op og så en ned for eksempel, ikke? Jo. Hvad var det ham der, den finske strongman Jukko Ahola? Han havde et system, hvor han trak spillekort. Okay. Så han rafferede ægte randomiseret træning. Det var total muscle confusion. Ja, det var ikke og så dikterede de han så de forskellige, altså spillekort dikterede forskellige træninger. Okay. Og det fungerede bare super fint. Ja, det var jo stærk. Ja, ja. Altså, det er så ikke noget, ikke noget der. Jeg mener, det var ham, der gjorde det. Ja, altså, jo, men det er jo selvfølgelig sådan lidt mere kaotisk måde at administrere det på. I hvert fald en af de der ting, sådan helt grundlæggende i forhold til programmering, som jeg oplever, er, at nogen kan faktisk sagtens træne super fint, uden at have nogen særlig periodisering, hvis de har en eller anden grundramme. Jo, men igen, det kommer lidt på formålet også. Ja. Og især, jo mere, jeg vil sige, jo højere niveau man er på, jo vigtigere bliver det, at man har en plan. Ja. Jeg ved ikke, om du vil sige noget andet. Ja, men også med hensyn til, at man er ude efter buler, eller man er ude efter... Hvad vil du sige i forskellen mellem styrke og bule der? Jamen, i virkeligheden, hvis man er ude efter buler, muskelvækst, så tror jeg faktisk, at det ikke er særlig vigtigt. Ja. Hvis jeg skal være sådan helt, helt ærlig. Det er vigtigt dårligt... Vigtigt på udmattelse måske, at man er i nærheden. Jo, det er vigtigt, at man bare træner hårdt. Ja. Altså, men det er alligevel med det forbehold for, om man sådan psykologisk kan være det. Ja. Fordi man kan også frygteligt lidt komme til at blive en mongol, altså at lave nogle... Og igen, hvis man kan psykologisk administrere, at der ikke er folk, der er ubalance mellem idiottræning og overbrødstræning, så er det okay. Altså så ham, jeg tror det er ham der, Eric Helms, ikke? Han taler om det, han kalder double progression. Mm. Så hvis du for eksempel tillader dig selv i nogle øvelser, du har en rammebetingelse, der hedder 5x5-8, så starter du med 5x5, og så begynder du at øge med et par gentagelser på din første sæt, så i stedet for 5-5-5-5, så er det måske 6-6-5-5-5. Så er det måske 6, 6, 6, 6, 5, så er det måske, du ved, så bygger man gentagelse, når man når 8,
gentagelse af alle sine sæt, så øger man vægten med 10%, og så starter man forfra. Mm. Og det er jo det, han kalder double progression. Ikke? Og det er jo meget simpelt. Og det er progressive overload, og det tillader i hvert fald, at man bliver holdt til ilden med at træne hårdt. Ikke? Og når man ståler en øvelse, så kan man skifte ud til en anden. Ikke? Og det er jo virkelig også en vigtig ting. Altså inden for sådan bodybuilding, der bruger man jo virkelig en øvelsesrotation mere som en variationsparameter, end man bruger procenter og antal gentagelser og alt det der. Ikke? Men bør måske heller ikke gøre det i den grad, som nogen gør det, hvor de tror, at de hver anden, tredje uge burde have helt nye øvelser. Altså man skal jo være god nok til en øvelse, før man får maksimalt ud af den i hvert fald. Måske. Altså så vil jeg jo sige, altså afhængig af niveau selvfølgelig. Nå, men grundlæggende, altså hvis du gerne vil have muskler til at vokse, så skal du have aktiveret dem, det hele af dem på en eller anden måde. Det vil du gøre enten ved at lave noget, der er tungt, eller ved at lave noget, der er ekstremt udmattende. Ikke? Og jeg vil jo mene, at der er en del ting, der tyder på, at det virker bedre at prøve på at få stimuleret musklerne gennem begge de der veje, end at få stimuleret dem super brutalt gennem en af dem. Altså i stedet for at bruge 100% i din indsats på den ene, så vil det sandsynligvis, altså, eller du ved, så vil du sandsynligvis få mere ud af at prøve at lave noget på den anden, i stedet for at putte endnu mere på den, du satsede på i forvejen. Ikke? Ja. Fordi der er en masse ting, der tyder på, at, ligesom, at det virker gennem nogle forskellige signalveje, og hvis en signalvej først er tændt, så er det svært at argumentere for, at den skulle blive mere tændt. Ikke? Mm. Og hele den her observation omkring, at i hvert fald han går styrke, at periodisering så til virkeligheden ikke periodisering. Fordi det periodiseringen gør, det er, at man får lavet begge dele i en eller anden grad. Det antyder måske, at det passer. Ikke? Men jeg vil mene, om ikke andet, altså sådan af en æstetisk årsag, at det er en god idé at lave begge dele. Så kan man diskutere balancen. Ja, fordeling imellem det. Men det er jo den der kategorisering, hvor det måske bliver vigtigt at kende sig selv. Fordi den anden kategori, mange falder i, sådan, som jeg ser, er jo, at de laver alt for lidt. Ja, ja. Altså hvis ikke de har nogen plan. Hvilket måske kunne lede lidt til det, som i hvert fald i nogen grad er jo stigende i popularitet, det her med autoregulering. Ja, men det er jo sjovt, fordi det er kommet hele det der sprogbrug om reps and reserve, at bruge RPE, altså en relativ vægtangivelse. Altså, RPE til dem, der ikke kender det, er en skala, hvor man siger, at hvis du har RPE 10, rating of perceived effort. Ja, effort eller exhaustion, betyder, at RPE 10, så kan du ikke tage flere gentagelser, når du er færdig med et sæt. RP9, så kan du tage 1, RP8, så kan du tage 2 osv. Det er så i nogen grad, afhængig af kreds sikkert, blevet erstattet med RIR, Repetitions in Reserve, som på mange måder, oplever jeg i hvert fald, er mere intuitivt, i og med, at når man siger RIR 1, jamen så har du 1 i banken. Det er ikke sådan, at når du siger 9, så mener du egentlig, at du har 1 i banken. Du siger bare det antal, du kan lave, når du er færdig med et sæt. Så RIR 0 betyder så, man kan ikke tage flere. Ikke? Og så er det meget sjovt, der er nogen, der har puttet noget ekstra sprogbrug på i forbindelse med forced reps og sådan noget. Ja, altså, jeg tror Meadow, sådan siger, at den er P11, ikke? Det, er, okay. Når du, det er når du rammer concentric failure, så du får hjælp til din concentric sker. Okay. 12, det er når du heller ikke kan ikke, altså når du er hinsides. Du kan ikke holde failure. Igen på vejen ned heller. Ja. Okay. Og så 13, det er apeshit. Apeshit, ja. Det er der, de real gains ligger. Ja. Nå, okay. Men hvad afsregulering i træningen, sådan helt generelt oplever jeg meget den der med, hvis det er 100% autoreguleret, så falder folk meget hurtigt i en af to kategorier. Dem, der går all retard idiottræning, ja. Og så dem, som måske laver det, ikke man kan, altså ikke får trænet hårdt nok, ikke? Altså ikke presser sig selv nok. Det er meget betinget af individets psykologi, om man altså kan det i virkeligheden. Ikke? Og rent anekdotisk, så det jeg gør med mange af dem, som jeg træner, er, at vi laver en kombination. Altså, så der er en procentudregning af, at du bør ligge i den her zone af kilo eller reps, men autoregulering er, at du skal ramme cirka RIR 1 for eksempel, eller RIR 2, alt afhængig af, hvad det er for en træning. Ikke? Ja. Så der er et element af noget procentstyre, så man ved cirka, hvilken fase er vi i, og hvor er vi i forhold til den progression, vi prøver at fastlægge, men samtidig er der plads til gode og dårlige dage påvirket af søvn og stress og arbejde osv. Ja. Ikke? Men det er jo interessant, altså det er jo en grundlæggende, altså mange af de der gamle programmer, hvor det var sådan procentstyret, du skal lave 4x3 på 85%, og det er bare, altså sådan, altså, hvor det er meget lukket, ikke? Og så dem, hvor det er meget åbne, ikke? Hvor du nogle gange vil have gode dage, og nogle gange så får du dårlige dage, og jeg synes faktisk, at hver ting har sin fordel, fordi noget af det at lære og træne og performe, det er også at vide, i dag skal jeg ned og lave fucking det der, og så ligesom man tager hovedet med sig, og man forbereder sig, ikke? Og man opsparer det overskud, man måske havde for de submaximale dage tidligere, til at nu er det i dag, der skal være den gode dag. Fordi det er også, jeg synes, det er noget, det er en af de læringer, der hører med til træning, at vide, i dag, der skal jeg lave det her. Ikke? Mm. Det er noget disciplin også. Jo, når man sådan også, det er ligesom det, man har det i hovedet. Ikke? Og jeg kan faktisk, jeg
har en lidt mere lukket, jeg kan godt lide lidt mere lukket variant, ikke? Hvor der ligger rappere trods alt dengang imellem. Ja, for den er, der er jo mange måder at autoregulere på, ikke? Ja. Hvis du kan autoregulere i antallet af reps, der skal laves, i vægten, der skal på, det kunne vel principielt set være både i pauselængde, i tempo, og i øvelsesvalg har jeg set nogle enkelte studier, som også laver. Men det er jo derfor, i hvert fald det studie, de tænker på, de, som viste et bedre resultat, hvis man autoregulerede valget af øvelser til muskelgrupper, når man så skulle træne. Ja, ja. Hvor svaghederne det kunne være, at for eksempel... Ja, større variation. Ja, og at de i det fikserede træningsprogram, så for eksempel de havde et full body 3 dage om ugen, så lavede de squat den ene dag, benpres den anden dag og leg extension den tredje dag. Så er det klart, at hvis du autoregulerer hen imod at lave store squat-bevægelser, så vil du jo have en lidt anden fordeling imellem, og større overlap osv. Ja, men var den samlede mængde af hver øvelse kontrolleret? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det burde det jo være. Men det burde det være. Men det, altså, du har så mange sætter, det du kan lave i ugen, og så mange... Ja. Men det er jo svært, igen, det er svært at kompensere for novelty-effekt. Altså, super meget. Så i virkeligheden, til træningsstudier, der burde man altid have sådan en man burde sådan en, ikke en dekonditionering, men en konditioneringsperiode, ja, hvor alle lavede det samme, ja, som alle startede fra det samme sted. Ikke? Men det, så det ligger lige 2-3 måneder ekstra på alle træningsstudier. Ja, og træningsstudier, de er i forvejen jævn bølget at organisere. Altså det er bare, nøjst, det er træls. Det er træls simpelthen. For folk til at komme og lave noget, og puha. Ja. Altså der er jo også det her med, nu, altså jeg er jo ikke, jeg ved ikke, om jeg er lige det motionist, eller bare seriøs motionist. Altså man, som du ved, jeg kender jo en del, ligesom i min egen situation, hvor man har trænet rigtig meget tidligere i livet, og stadigvæk gerne vil have et træningsliv, og godt kan lide, at sådan skal være styr på det, men som oplever, at jeg kan fandme godt lide planer. Jeg kan satme godt lide planer. Jeg kan satme ikke lide, når planer de kokser. Og så kan man lidt komme til det der med, at nu må vi i gang med sådan et stringent træningsprogram, ikke? Og så kokser det, fordi så er der nogle børn, der er syge, eller så skal man rejse, fordi man skal ud eller andet. Jeg er sådan, og det er bare, det er ekstremt autistisk utilfredsstillende, når sådan en plan kokser, ikke? Og det kan godt afholde nogen fra en stringent plan, ikke? Omvendt, så kan jeg også godt mærke, at hvis jeg ikke har styring på min træning personligt, og det kan jeg genkende fra flere af mine bekendte, ligesom det er nogenlunde samme sted i deres liv, det er, at jeg ved, jeg kommer ned og begynder at komme til at træne på en bestemt måde, hvis jeg har en plan. Så kommer jeg ned, og så kommer jeg til at bygge op til noget tungt et eller andet i 2 basisøvelser, lave lidt back-offset i hver af dem og lave noget disco-dasco. Så kommer min træning. Og det er jo ikke fordi, det er iboende er ufornuftigt. Men altså, det kunne godt være en okay træning. Men det, jeg ved så af erfaring, at jeg ikke holder til at lave noget sådan tungt-ish. Så det der med at finde balancen mellem, hvor lukket, hvor styret skal det være. Ikke? Altså, der skal være styr på noget, men det skal ikke være så styret, det skal ikke være så hårdt styret, at det bliver en hemsko eller en hindring i forhold til at komme i gang. Ikke? Og det er faktisk en overvejelse, som jeg oplever, at de fleste af sådan mine, at dem her, der sådan, du ved, der er sen voksen motionister, ikke? Som de i et eller andet omfang går og tumler med. Altså, ja, jeg synes, altså det synes jeg er meget godt beskrevet med sådan en treenighed mellem præcision, konsistens eller vedholdenhed og fleksibilitet. Beskrevet på den måde, at hvis man skal have resultater med det, man laver, så skal man jo have en eller anden grad af præcision, ikke, i hvor høj volumen man har, hvor mange sæt laver man, hvor tungt træner man osv. Ja. Og det er jo det samme, som så skal laves konsistent over en periode. Men hvis der er så lav fleksibilitet, at man ikke kan tage til familiefødselsdag, eller man ikke kan misse en dag, uden at det hele falder fra hinanden, så bliver det jo svært at lave. Og det samme, hvis fleksibiliteten er så høj, at man pludselig har en meget lav grad af præcision, ikke, at man laver ikke en tilstrækkelig volumen til at komme over ens minimale dose, eller hvad vi nu skal sige. Ikke? Der er nødt til at være en eller anden sammenhæng mellem de der forskellige faktorer. Ja. Jeg kender det meget selv. Jeg kommer til at få lange pauser i øvrigt også, ikke, styring på. Og jeg ved bare af erfaring, at jeg kan lave fuldstændig det samme med en pause på 60-90 sekunder, som jeg kan med en pause på 3 minutter. Ja. Jeg kommer mig bare utrolig hurtigt efter muskelarbejde. Det kan godt være, jeg ikke er særlig stærk, eller noget, eller særlig eksplosiv, men jeg kommer mig sygt hurtigt efter muskelarbejde. Altså jeg kan lave det. Jeg kan lave 10x5 med et sæt i minuttet, med stort set det samme, som jeg kan lave 5x5 med 4 minutters pause. Ah, okay. Altså, jeg kommer bare hurtigt. Det vil jeg ikke kunne. Og så bliver det bare en fucking dårlig vane. Ja. Altså, at komme til at gå og oste 3-4 minutter mellem hver sæt. Ja, det bliver jo unødvendigt på den måde. Jeg har jo også en af de ting, der bliver gentestet. Det er faktisk også en af de ting, jeg har nogle fornuftige genotyper med. Ja, det burde have været maratonløber, ikke? Jamen, der er sådan en specifik med sådan noget laktattransport og sådan måde, noget. Ja. Altså, du sagde med i fibertype og så videre, at styrketræning eller styrkeudvikling og muskelmasse var vist ikke det, der lå. Nej, jeg er mere på kondi. Ja. Det ved jeg jo godt. Altså dengang jeg var i forsvaret og løb meget, der skulle, altså, jeg har aldrig løbet under
3.000. Jeg tror faktisk måske endda 3.100 på en Google-test. Ja, det er stærkt. Altså, og det er jo ikke, altså, det har jeg aldrig tænkt over, men det er jo ret fint sådan i, ja, det må man da sige. Altså, det var lang tid siden, jeg har løbet nu. Buha, det er, skulle vi prøve at tage nogle af de forskellige parametre, som alle de forskellige træningsprogrammer eller periodiseringssystemer jo så alligevel indeholder? Jo. Altså nogle af de her klasse. Eller er der noget andet, du tænker, vi skal runde først? I forhold til periodiseringssystemer, andre periodiseringer. Jeg synes, vi har været meget godt omkring ellers. Nej. Jeg tænker, så nogle af de typiske, ellers er det frekvens. Altså, hvis jeg må... Når vi har undervist i personlige trænere, så har vi delt det op i mikroplanlægning og makroplanlægning. Så mikroplanlægning, det er jo alle de ting, der vedrører en mikrocyklus, så det er jo virkelig altså det, der handler om dosis-responsforhold. Så det er jo alle de ting, man tænker, du synes, vi skal snakke om nu. Så fortsæt endelig. Det er det sprogbrug, jeg er vant til her. Altså, så det er det, jeg kalder mikroplanlægning. Alt det, der vedrører den ene gennemgang af altså mikrocyklus, ikke? Typisk en uge. Ja, men jeg siger, at vi bare starter fra en ende. Så vi starter med frekvensen. Det er jo en, som også er blevet diskuteret lidt i de sidste år, ikke? Frekvens jo forstået med, hvor ofte man træner en øvelse eller en muskelgruppe, alt afhængig af fokuset per uge typisk. Ikke? Ja, altså men grundlæggende, så er det min observans, at frekvens så længe, det er nok bedre, at den er højere end en. Og derudover tror jeg, det er fucking ligegyldigt. Ja, og tænker du for både styrke og muskelmasse? Ja, det tror jeg. Altså nu er der kommet sådan en del studier ud, hvor man så har lavet sådan en volume equated sammenligning af forskellige træningsfrekvenser, hvor det virker lige godt. Og det er da fint nok, det kan da virkelig ikke undre nogen som helst. Men fordelen ved den højere frekvens, det er jo ikke for at lave den samme volumen, som man vil lave, hvis man laver færre træninger. Det er for at lave mere volumen, ikke? Derfor tænker jeg også, det er en, man kunne vende tilbage til næsten, eller bare binde det sammen og sige, at en højere frekvens kan mest sandsynligt være bedre, men kun hvis den resulterer i en højere volumen. Eller hvis du når til et træningsniveau, altså hvor du burde at have, lad os sige, 22 sæt per muskelgruppe per uge. Men det er jo sådan, jeg tæller det. Altså som, for eksempel, ikke? Sådan vil jeg også tælle det. Så kan man sige, så når du jo måske på et tidspunkt til et sted, hvor at, hvis du skal have tilstrækkeligt høj volumen, så er det skidesvært at lave på 2 træninger. Ja. Og det kunne så være argumentet for højere frekvens, ikke at den høje frekvens i sig selv opvejer en positiv effekt. Ja, det er jeg helt enig i. Altså, jeg tæller nemlig også antal sæt per uge. Ja. Så skulle næsten bare gå til volumen, og så sige, volumen, vil jeg jo typisk sige, antallet af sæt gange gentagelser samlet. Nogle siger volumen egentlig kun som sæt. Jeg tæller dem sæt. Du tæller dem som sæt. Og nogle siger volume load, altså hvor det så bliver kilo. Det plejer jeg at kalde tonnage. Der er volume intensity og volume RPE og volume alt muligt. Så det er lidt sådan en lidt blandet størrelse. Men volumen, groft sagt, i hvert fald i mængden af arbejde, man laver. Du tæller per sæt. Kunne vi lave sådan en nybegynder øvet avanceret? Altså cirka i antal sæt per muskelgruppe per uge, hvis du arbejder sådan? Det kommer så lidt an på, hvad der skal til, for man tæller sættene med. Men vi tæller en utrænet, eller hvad? Hvis vi tog en nybegynder, er en utrænet? Altså, jeg gør det, jeg deler kroppen op i 5 bevægeligheder. Mm. Så pres og træk og bug, mave, hoftebøjer, funktion, ben og bagkæde. Mm. Og i udgangspunktet, så sigter jeg efter 5-10 sæt per bevægelighed. For overkroppen i starten, typisk fordelt på, eller på en eller to øvelser, ikke? Og på en øvelse til hver af kæderne til underkroppen. Og ofte i den lidt højere ende for underkroppen. Det er sådan den range. Ja. Så 5-10 sæt per uge per af dem. Okay. Og hvis man så er øvet, altså man er mere erfaren, ja, så er det gruppe. Det dobbelte. Okay, så sådan en. Måske det tredobbelte. 10-20 cirka. Ja. Og hvis man er avanceret, vil det så være op så også i højde. Ja, op efter derfra. Okay. Så det er også sådan, det er meget sådan i samme stil, som jeg har arbejdet med det. Som sådan, nogle af de retningslinjer, jeg har haft, det har altså mere været i per muskelgruppe, ikke per bevæghed. Ja. Per muskelgruppe værende som der, altså i startfasen per muskelgruppe et sted i området af 10-15 per muskelgruppe per uge. Men det er nok, vil jeg sige, i den høje ende. Altså i hvert fald for en helt nybegynder, ikke? Der kan man nok godt tillade sig, at det laver. Ja. For sådan en medium, hvad kan vi skal kalde det, øvet eller trænet et sted mellem 15 og 20 sæt, og så de mest avancerede og typisk et sted mellem 20-25 sæt per muskelgruppe per uge. Jeg er glad for, altså, det er også med det forbehold, jeg er glad for opvarmningssæt. Ja. Så okay. Der er relativt, jeg er på
prøver altså på folk til at lave mange opvarmningssætninger. Ja. Spørgsmålet, hvordan de tæller med. Ikke? Hvor, ja, hvad for det vil jeg sige i arbejdssætning, men hvor, ja, hvor skærmer det? Men er du glad for arbejdssætten på grund af den øgede volumen, det tager med? Eller hvad er det? Opvarmning, mener du? Ja, hvad sagde jeg? Arbejdssæt. Og opvarmning, undskyld, det er min opvarmning. Jamen det har egentlig noget at gøre med, altså, man har jo inden for styrketræning, er der sådan en mærkelig kultur med opvarmning. Mm. Hvis man går til fodbold, eller atletik, eller brydning, så varmer man op i lang tid, før man begynder at træne. Og det gør man ikke i styrketræning. Så skal man lige have lidt på cyklen, strække om de skuldrene, bum, så er man klar til at... Og så er man endda en af dem, der har varmet mest op. Ja, ja. Altså, hvad kan man sige? Ideelt set, hvis man sådan skulle følge sådan en gængs, klassisk træningsteori, ikke? Så skal der altid være en generel opvarmning, som er den, der tjener til at få tømt organerne fra blodet, og sørge for, at ens overordnede kropstemperatur stiger, og så en special opvarmning. Der er. Og det, i styrketræning ville det så være ens opvarmningssæt, som gradvist nærmer sig den intensitet, hastighed og... Altså sådan, altså, ikke? Det tæller til, at man bevæger sig bedre. Det tæller, altså igen, når jeg programmerer til folk, så gør jeg det ofte med ret korte pauser. Fordi det kan man sgu lige så godt. Altså, hvis man så skal til at være sådan rigtig, rigtig styrkeagtig, så er man i god form til, at man skal til at så er det sådan, at når man har to minutters pause, så går man og tripper, fordi nu skal man snart til at lave noget. Og det er egentlig meget fedt, at man er på den kant af det. Eller tre minutter, ikke? At man bliver sådan helt sådan... Nu skal der ske et eller andet, ikke? Og det skal helst være sådan, at man skal løfte noget tungt, så man løfter det jo hele verden i stykker, ikke? Ja, og jeg oplever meget, at folk, som er meget interesseret i styrke, har læst det her med lange pauser og holder unødvendigt lange pauser. Altså, jeg har mange, som kommer ind og er vant til et sted mellem 5 og 10 minutters pause, nærmest allerede fremkring 70%. Og så er man bare i dårlig form. Og så er man bare i dårlig form, ikke? Og det er jo der, hvor jeg har haft det, altså snart ikke tal på styrkeløftet, jeg har været nødt til at sætte til at lave cardio i starten, eller bare gøre et eller andet, fordi at 4 reps har gjort dem så forpustet på 70%, at alt under 5 minutters pause næsten har været fysisk umuligt for dem, ikke? Altså, og det vil jeg også sige også er unødvendigt dårlig kapacitet, ikke? Jo. Det der kan CrossFit nok trods alt et eller andet, ikke? Helt sikkert. Ja. Men det er jo fordi, det tjener. Altså grundlæggende, så burde alle fucking varme mere op, ikke? Ja. Når man er ung, de første 5 år i træningsliv, der er alt jo gratis. Du kan kæmpe fucking mongol, ikke? Og det hele, det, der er ikke noget, der gør ondt, ikke? Og nu er på den side af det, hvor det begynder at gøre lidt ondt, ikke? Ja. Og så er det en nødvendighed. Mm. Og spørgsmålet er selvfølgelig, om man kunne have sparet sig det, hvis man havde været lidt smartere, det var meget yngre. Ja. Og det tror jeg, man kunne. Det tror jeg simpelthen, man kunne. Jeg tror, at man kan gøre det mere bæredygtigt og øge sandsynligheden for, at man kan have et træningsliv ved at passe mere på sig selv end det der i starten. Igen, hvilken mekanisme tænker du, altså, hvis du skulle prøve at beskrive det, hvis man kan sige det sådan? Det er jo anekdotisk. Det er ikke noget, ja, nej, nej. Nå, men altså, det er, når du laver speciel, noget af det, der sker, når man laver specialopvarmning, det er, at du for eksempel får mere væske i muskulaturen, du får væske i ledene. Der træder væske ud i knæledet, når du begynder at aktivere det. Ikke? Og hvis man ved, at man skal lidt af en serie, der hedder 160 kg i squat, og en første opvarmer, den hedder 80, og den anden hedder 130, og så er det 160. Ikke? Så spørgsmålet er, om man er nødt til det sted, hvor den her ledvæske er der. Ikke? Og man kan sige, hvis der er større friktion, så er der måske større risiko for, at der kommer mekanisk slid på en eller anden måde. Altså, det er jo svært igen, fordi man må regne med, at slidgigtsforandringer det er naturligt, når man har haft et træningsliv, og også hvis du ikke har i virkeligheden. Men altså, jeg vil gætte på, at det mindsker sandsynligheden for, at man får det træls til ældre, hvis man passer på sig selv som yngre. Ja. Men det er anekdotisk. 100% for min egen regning. Intensiteten er det næste, som jeg havde skrevet på, ikke? Altså hvor tungt man træner, er 1RM typisk i procent. Ja. Og den adskiller, det er vel en af dem, som adskiller sig mest, kan man vel næsten til at sige, mellem muskelvækst og... Jo, men det har været god latin, ikke? Hvis du kigger på ACSM eller NSCA standpunktsrapporter helt op til 2005-2008 stykker, så vil du se det her, at hvis det er under 60%, så tæller det ikke. Så kan du ikke få store buler af det. Og det er lige meget, eller, og du kan heller ikke blive stærkere af det rigtigt. Og det er jo noget af det, der har ændret sig, ikke? At der er kommet en masse studier nu, der viser, at det er faktisk lige meget, hvor let det er, hvis bare du arbejder til udmattelse, så virker det faktisk lige godt. Ja. Og der er jo nogen, der er gået så vidt nu, som til at sige, at et sæt til udmattelse på 50 gentagelser, det tæller i hypertrofiøje med lige så meget som et sæt til udmattelse på 10 gentagelser. Mm. Og det er der måske det giver mening at tælle sæt simpelthen. Ja. Og det tror jeg sgu er en meget god... Altså nu er det ligesom... Altså, det er ikke så vigtigt, hvor tungt det er, hvis du har store buler. Du skal bare gøre det til udmattelse. Ja, og man kan vel godt tillade sig at sige, at udmattelsen bliver vigtigere, jo lavere intensiteten er.
Altså så hvis du for eksempel kører, lad os sige, det er absolut vigtigt. Jamen, det er ikke. Altså fordi hvis du kører op til måske 15 gentagelser, 20 gentagelser måske, så vil du nok kun få tæt på samme muskelmasse med rier 1-2. Mens hvis du kører 40 gentagelser, så vil det være nødvendigt, at du går til rier 0. Ja, og det, og det er vist, og man siger, at rier 0 vil være mere flydende på det tidspunkt, fordi... Ja, og i øvrigt sindssygt ubehageligt jo. Ja, ja, altså det gør fucking nas. Ja, og, så, og det er jo der, hvor at mange jo tror, at de vil sætte pris på at kunne træne lettere og bare tage flere reps. Så vil de fleste jo nok egentlig opdage, at den her helt klassiske kategori af 6-15 gentagelser for muskelvækst, kan godt være, at det ikke er det eneste sted, du kan få muskelmasse, men det er nok der, du vil opleve det mest behageligt så. Eller mindst og det tager kortere tid. Og tager kortere tid, ikke? Ja. Ja. Hvis man nu skal lave 3 serier af 40, så har du brug for mere end et minut. Men spørgsmålet er selvfølgelig igen, om det andet sæt efter minuts pause, om det tæller lige så meget. Det gør det måske nok, det ved jeg ikke. Men man kan sige i hvert fald i forhold til intensiteten, når det gælder... muskelvækst, at zonen er meget, meget større, end man tidligere troede. Og findes måske slet ikke. Og findes måske slet ikke på den måde. Og hvis vi så taler styrke? Altså lige for at afslutte den, det er jo så dog sådan, at den muskelmasse, man får, det er muskeludholdenhedsmuskelmasse. Det virker ikke så godt på styrke. Så du kan godt få lige så store buler, men du bliver ikke så stærk af det. Så det er sådan ligesom et grundvilkår. Ikke? Ja. Og der er det jo, det gamle dogme, ikke, med at det skulle være minimum 60% for det virkede, ikke, for utrænet, og så lidt mere for moderat trænet, og så over 80% for trænet, passer nok et eller andet omfang. Ikke? Altså, hvis man er rigtig stærk, så 80% er jo en tung vægt. Mm. Og der vil jeg bare påstå, at der passer det nok ikke. Altså, der kan man sige, hvis du kun skulle træne over 80% for det virker, så er nogle af de der folk, der kan score 400 kilo, de vil godt nok blive lidt... Det er jo en af de ting, man, sådan som jeg forstår det, og i hvert fald også godt ved, jo større absolut styrke man har, jo lavere relativ intensitet kan man tillade sig at træne på. Men det er også, fordi det ikke er lavet... Altså, så dem, som de kalder trænet, det er jo nok i virkeligheden mutter. Altså, det er sådan ligesom mig. Altså, sådan nogle halvseriøse motionister, ikke? Ja. Jeg kan da i hvert fald tillade mig at sige, at vi havde... Og igen, dengang... til effekt måske også. Ja. Altså, da jeg trænede i Norge med det norske landshold, der havde vi måske en gennemsnitsintensitet i starten af 70'erne. Ikke? Ja. Og jeg kan da godt sige, at hvis vi skulle ligge på 80% ud af en, hvad vil jeg sige? Du kan vælge, om det er 85% eller 80%. Altså, det ville være virkelig, virkelig sløjt. Altså, det var 80%, det ville typisk være den tredje tungeste træning før stævne. Ja. Så måske en tur på 85% i løbet af de næste uger, så 90% måske. Ikke? Altså cirka. Ikke? Men det ville være en af de 5 tungeste træninger i en hel cyklus. Ja. Ja, ja. Så, men det er jo selvfølgelig også med et helt andet mål, og med netop en anden absolut styrke, ikke? Jo. Skal vi bevæge os over i styrke, i forhold til intensitet? Jamen det er jo, ja, det var mest muskelmasse, forstå på den måde. Nå, men jeg troede, vi bare taget hul på, altså... Ja, det er vi vel egentlig også lidt taget hul på. På den måde at sige, jo klassisk, så er det jo hedder så 1-5 gentagelser, cirka den stil, skal man holde sig for at bygge styrke. Og intensitetsmæssigt vil det jo for rigtig mange ligge et eller andet sted mellem, ja, fra 75% måske op. Spørgsmålet er jo om det der eksplosiv træning og sådan noget. Ja, ja. Det er sådan klassisk, ikke? Altså, sådan jo, klassisk, ja. Ja. Men hvor jeg jo... Jeg vil sætte den lavere også. Altså, jeg vil jo sætte den lavere også. Men for stærke folk. Præcis. Og så lavere, jo stærkere man er, eller jo højere niveau man er på. Og så måske netop huske på, at man kan vel også godt tillade sig at sige, at selvom målet ikke er muskelmasse, så er volumen per muskelgruppe eller bevægelse måske bedre at bruge sig per uge, sandsynligvis stadig også næsten det vigtigste at se på. Jo. Og så er det jo det der med, ligesom at altså, der er jo en begrænset kapacitet til at blive stærkere, uden at blive større også. Ikke? Mm. Og det med at få tykkere muskler, det er bare sådan et relativt kritisk aspekt af at blive stærkere også. Så det der bodybuilding skal der stadigvæk være plads til på en eller anden måde. Ikke? Ja, men det er også simpelthen, at der er lidt sådan en misforståelse, oplever jeg i hvert fald, det her med, at man nødvendigvis skal træne meget tungt for at blive stærk. Ja. Altså lidt som du sagde, det er i max-testen, man bliver stærkere. Ja. Altså det er ikke er det, men... Det er den forståelse, mange har. Ikke? Ja. Og det, altså, jeg har nu lidt det der med, det er jo blandt andet 3 ting, jeg skrev i bogen. Også, ikke? Altså, er det lettere eller sværere at øve teknikken, når du træner meget tungt? Ikke? Det er meget sværere. Tager det længere eller kortere tid at restituere? Meget længere tid. Ikke? Er skadesrisikoen sandsynligvis højere eller lavere? Ikke? Højere sandsynligvis. Ikke? Så det er sådan en... Det er jo, hvorfor er det, vi er så forhippet på den tunge træning? Det er der nok alle mulige... Og det er jo nok alle mulige andre grunde, end det træningsfaglige i hvert fald. Ikke? Ja. Det kunne man til at sige. Ja. Tempoet, er det det, der gør forskellen? Ham Greg Knuckles, han er jo nice. Han siger jo utrolig præcis, at når man fejler et løft, så er det ikke fordi, man er slappere end vægten. I hele bevægbanen, så er der et bestemt sted,
man er slapper. Og så kommer hele det her med svagpunktstræning. Der er blevet lavet sådan en meget fin oversigtsartikel for nylig omkring svagpunktstræning faktisk. Og der er jo sådan en grundlæggende to strategier for at imødegå svagpunkter i løft. Og den ene, den er momentbaseret, det er, at man forsøger at få så meget fart på vægten inden sticking pointet, at man rider igennem. Og den anden, det er at træne styrken på en eller anden måde i sticking pointet. Så gør det for at tænke for klods, boks på alle mulige mærkelige måder. Ikke? Og begge dele har validitet. Og måske igen en kombination. Ja. Men det er vel mest for styrke, kunne man sige, i forhold til tempoet nu. Ikke? Altså, hvor kan du løfte mest? Ikke? Og men altså, man tempo i bodybuilding sammenhæng er jo sådan, altså det overordnede evidensbaserede standpunkt er, at det ikke er så vigtigt. Der er lavet studier med kun, altså, hvor man med forceret langsom tempo og forceret hurtigt tempo, det ser sådan ikke rigtig ud til, at det for alvor gør en forskel. Det der er med lange, altså når man laver de her forceret meget langsomme, der sker jo det, at man accelererer udmattelsen, fordi at trykket i musklen er så højt, at der ikke kan komme blod igennem, så der kan blive ligesom en hurtigere udmattelse, end selve muskelarbejdet ville kunne retfærdiggøre. Og det er jo en måde at lave muskeludmattelse på, men så hvis du lægger banker reps af, gang, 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 så laver du meget muskelarbejde, og så er det mængden af muskelarbejde, der ligesom, der giver udmattelsen. Ja. Og det er jo egentlig to forskellige slags udmattelse. Ja, og to forskellige mekanismer til at få større buler. Ja, men hvis man skal tale om sekvenser af træningselementer i sådan en længere tidsperspektiv, så vil jeg jo mene, at det her med at optræne sådan noget hypoxi, noget med at gøre det langsomt, det skulle ligge før. Altså den type træning, hvor man, altså ikke i samme træning, men i træningsperiodisering, at det skulle ligge før den, hvor det handler om at lave udmattelse med mængden af muskelarbejde. Mm. Så det kunne også være okklusionstræning før, der hvor man skulle lave EDT-træning for eksempel, eller sådan noget. Ikke? Men og et af problemerne i forhold til muskelmasse, i forhold til tempoet, er vel, at hvis det går så langsomt, at du er nødt til at gå meget på kompromis med vægten, du bruger, så er det mest sandsynligt en dårlig idé. Måske. Altså hvis det handler meget om udmattelse jo. Altså, ja. Men er det sådan, i hvert fald til en vis grænse at sige, sådan som jeg husker Brad Schoenfeldt, da han var i Danmark blandt andet, præsenterede jo med, og ligesom de forskellige reviews, han også har lagt ud og har vist med, måske et tempo, der hedder, at du har kontrol ned og selvfølgelig langsomt kontrolleret op, men det vil sige 1-3 sekunder måske i hver fase. Det er jo det, som ACSM skriver. Ja. Altså sådan kontra, at nogen jo har, måske, det er selvfølgelig overdrevet med sådan en som Fred Hahn, super slow training. Fred Hahn er men selv det her med, jeg synes, jeg ser mange, som laver netop sådan noget 4, 3, 1, 2, som jo vil blive meget lange reps. Ja. Altså, men ACSM's standpunkt, det er jo også noget, en excentrisk fase på 1-2 sekunder. Ikke? Og det er jo det, der vil svare til en kontrolleret excentrisk fase. Ja. Altså det, men mest sandsynligt ikke en stor forskel i tempoet. Men nej. For muskelvækst. Men for styrke, der kan man jo godt tillade sig at sige, at det forholder sig anderledes. Jo, men det er jo så igen, fordi så kommer vi over det der svagpunkt noget. Ikke? Ja. Så hvis nu man, og der vil jeg også tro, det er ekstremt individuelt. Ikke? Så hvis nu man har et ekstremt udtalt sticking point, ikke? Og man i forvejen er en, der løfter meget hurtigt, en af dem, der var ligesom, hvor det ser let ud, indtil man ikke kan længere. Så kan man sige, så er det nok en person, hvor det med relativt stor sandsynlighed vil give mening at øve sig i at have en forceret langsom koncentrisk fase, eller at have, pin-løft, altså hvor man løfter fra præcis ens sticking point eller lige under, ikke? For at opbygge den specifikke styrke det sted i bevægelsen. Men som sådan et grundudgangspunkt i tempo med styrke som mål, vil man sige for eksempel koncentrisk fase. Kraftfuldt som muligt. Lige præcis, ikke? Så kraftfuldt som muligt. Man vil jo ikke sige 2 sekunders koncentrisk, med mindre man havde et specifikt. Men stadigvæk i det scenarie, så vil man, jeg vil jo stadigvæk altid sige, at hvis du gerne vil være stærk i bænkpres, så skal 50% af din pressetræning være fucking bænkpres. Og så 50%, det kan være, og i nogle opsætninger, der minder om det, du gerne vil være god til. Ikke? Og så de sidste 50% kan man bruge på kæder, bands, meget afvigende tempi, hvad fanden ved jeg. Ja. Altså. Jeg tænker bare selv i nogle af de studier, man laver, hvor man ser på, du genererer den kraft, der er nødvendig for at løfte stangen, kontra du genererer ekstra. Altså alt du kan for at løfte den hurtigst muligt, at man generelt ser større og hurtigere styrkeøgninger hos dem, der prøver at generere mest mulig kraft. Jo. Som sådan en gængs. Men der er jo faktisk også lavet nogle meget fine ting på, altså, på accommodating resistance, altså sådan noget kæder og bands. Altså det ser ud til at give bedre træningsresultater gennemsnitligt set på folks løft ud, og faktisk også på muskelmasse uden de der ting. Men det er jo ikke så mærkeligt, at man laver mere arbejde per træning. Ja. Så det er selvfølgelig svært at normalisere på
passende vis for. Men en ting, der er med jeg synes, der er sådan et aspekt ved det med eksplosiv træning, som jeg tænker, at måske ikke sådan, der er mange, der taler om, at eksplosiv træning vil næsten per definition have karakter af at være svagpunktstræning i starten af den koncentriske fase, fordi man laver næsten alt arbejdet der. Ikke? Ja. Så hvis du er dårlig ud af hullet i dødløft, ikke? Så virker speedstræning i dødløft faktisk. Jeg mener, det virker bedre end deficit dødløft. Mm. Det er min oplevelse. Altså hvis du har en god opsætning, jeg er slet ikke fan af deficit dødløft overhovedet. Jeg synes, det er for farligt, eller for ikke farligt, for svært at dosere på en sikker måde. Ikke? Men at en speedtræning altid vil karakteres svagpunktstræning for den meget tidlige del af løftet. Ikke? Mm. Så man behøver ikke alt muligt fixfakseri for at gøre det på andre måder. Jeg ved ikke, hvad dine tanker er om det. Altså, igen tror jeg, vil sige en kombi. Ja, altså, og sådan, det er ikke, fordi skulle eksplosivt den ene eller den anden ting. De har jo hver deres fordele og ulemper i de forskellige ting. Men netop det her med både i speedtræning, altså hvis man tog dynamiske del, den har jo rigtig stor værdi netop i den svageste del af løftet også. Altså det er der vil være det primære arbejde. Men det synes jeg jo, man kunne sige det samme med den langsomme træning, som du selv nævnte, for sådan en meget eksplosiv løfter, som så bliver tvunget til at bruge mere tid i en svagere position, ja, hvor det vil være ekstra tungt. Ja. Der vil jeg bede både over, tror jeg, bare vil sige. Men så er det jo det, når vi nu snakker om tempo, så er det jo også virkelig en hel del super maksimal excentrisk. Jeg ved ikke, om du prøvede nogle af de der flywheel dimser? Jeg har ikke prøvet flywheel, men jeg kan huske. Men de er jo lidt for excentrisk træning, for hvad okklusionstræning er for, eller de er lidt for sådan for styrke spektret, eller den ende af kontinuumet på træning er, hvad okklusionstræning er for udmattelsestræning. Ikke? Ja. Så nogle dimser, der på forskellige måder, enten ved hjælp af elektriske motorer, eller på grund af nogle flywheels, altså nogle tunge spinninghjul, der bliver sat i svingninger på en eller anden måde, kan bruges til at lave bevægelser, hvor man får en belastning, der er større, end man kan holde efter excentrisk. Ja. Så og i sænkefasen får man ekstra belastning? Altså en større belastning, end man ville kunne holde selv. Mm. Og det er jo, det ser ud til at kan et eller andet. Ja. Både på styrke, men altså mest på sådan noget eksplosivitetsknald. Og der er begyndt at blive solgt sådan nogle flywheel-baserede træningsaggregater, hvor man godt kan simulere noget spring og noget squat og noget. Mm. Det ser meget interessant ud. Det gør det sgu. Og jeg ved, at GM80, de har jo en serie af træningsmaskiner, som de bruger på markedet også med elektrisk motor. Okay. Hvor man simpelthen kan, hvor man kan teste, hvor den kan måle ens evne til at lave kraft forskellige steder i bevægelsen, og den kan lave sådan en accommodating resistance, der svarer til ens kraftprofil gennem øvelsen og sådan noget. Det er jo spændende. Og det er primært noget, der nok vil interesse i sportsstøttetræning. Altså for folk, der skal være bedre til at springe til basketball. Ja, for ellers så bliver det en måde bare at gøre træning mere kompliceret på for helt almindelige mennesker. Jo, men man kunne sagtens forestille sig, at du kunne gøre en forskel for, i squat eller sådan noget. Det kunne man sagtens forestille sig. Ja. Så det er sådan en ekstrem udgave af intensitets/tempomanipulation, som... Ja, no. Kammer. Ja. Pauselængde, det er jo også en typisk parameter, der bliver skruet meget på, hvor... Jo. Hvor lang tid er der mellem sættene, som faktor vil man vel kalde det densitet, ikke? Hvor meget arbejde får man lavet på en eller anden tidsmængde? Ja, altså videnskaben, den taler jo imod de korte pauselængder, ikke? Men omvendt så er der også lavet noget videnskab, der taler til fordel for klostersæt, jamen så har meget korte pauselængder, ikke? Mm-hmm. Så nok det, der er med de studier, hvor man får kigget på pauselængde, hvor det ikke er klostersæt, der har man ikke justeret på passende vis for de andre ting, ikke? Det fordel med klostersæt, det er jo, at man akkumulerer udmattelse over lidt længere tid. Så i stedet for at lave 5x10, hvor man har nogle effekt, hvor man måske i det første sæt har... Der er nogen, der tæller de effektive reps, altså de først begynder at tælle, når de er inden for et eller andet range af udmattelse. Ikke? Så er der måske 0 effektive reps på det første sæt, så er der måske 1 på det andet sæt, så er der måske 3 på det tredje, 4 på det fjerde, 5 på det femte, sådan et eller andet. Ikke? Hvor man kan sige, hvis man, når man laver klostersæt, så vil de... Så vil det hedde 0, og så er det 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, eller hvad det nu er. Ikke? Mm. Altså, så man fordeler det på en anden måde. Ikke? Og der er ikke rigtig lavet så meget forskning på det der klostersæt, til man kan... Altså jeg synes, hvis man kigger på ECSM's anbefalinger, og NECA's også, de taler jo lidt mod de der korte pauser. Ikke? Mm. Men jeg synes ikke helt, at det der klostertræning ordentligt i æd, for jeg synes egentlig, at klostertræning, det giver mening, og jeg synes, det er en måde at organisere sin træning på, hvor man... kan øve sig bedre. Den større fraktion af løftene. Min oplevelse er, at man får det samme antal effektive reps. Altså man kommer til tæt på udmattelse. Mm-hmm. Men den større fraktion af det samme antal gentagelser igennem en serie, hvor man kan gøre det med god kontrol. Yeah. Det er min oplevelse. Yeah. Så hvis man kører 10x3 for hver 60 sekunder, eller 10x5 for hver et eller andet. Ikke?
Det er min oplevelse, men det er ikke rigtig testet videnskabeligt endnu. Men mere i, jeg tænker sådan, den klassiske forståelse ville jo være, at hvis dit mål er muskelvækst, så bør du holde måske 60 sekunders pause, måske 90, eller helt ned til 45 sekunders pause. Ja, ja, ja. Og den kan man i hvert fald godt stille et kort spørgsmål ved nu, ikke? At sige, det er nok ikke altid en god idé i hvert fald. Ikke? Nej, nej. Og hvis man skulle holde de kortere pauser, så er det i hvert fald på bekostning af, at man må have lavere intensitet, hvor man så i hvert fald kan tillade sig at sige, så er det ekstra vigtigt, at man går nok til udmattelse, ikke? Hvis man skulle tale metabolisk stress som primær mekanisme. Mens en længere pause ville betyde enten flere reps eller flere kilo, måske også hen over en træning, højere volumen, og derigennem mest sandsynligt også en større påvirkning. Jeg har jo sådan en, blok, der er 10x5 på minuttet. Så har jeg bare sådan sat sådan et hit timer til at sige, at det ikke engang i minutter, så ved jeg, at man skal lave noget. På sådan noget 65-75%. Mm. Og det ligger sådan, jeg synes, at det ligger sådan et fint sted imellem sådan noget bodybuilding og sådan noget styrketræning. Ja, sådan en god idé. Og så får man lavet noget. Man bliver holdt i zonen, der er ikke noget pis, bum, og man altså, og 50 reps inden for 10 minutter. Ikke? Altså sådan, så man får lidt, man får sådan nogle reps, hvor man kan løfte med overskud, og man får en udmattelse, og man får sådan et systemisk puh, her nu sidder jeg lidt forpustet-agtigt. Jeg synes, det er sådan en, det er sådan en lækker kombination af det hele. Ja, det hele. Og hvis vi taler pauselængde for styrke, så vil man jo klassisk have sagt sådan noget 3-5 minutter. Jeg tror, det er for lang tid. Ja. Undtagen de der helt... Helt tunge. Max test og stævne og sådan noget. Ja, sådan stævne simuleringsvilkår, ja. Ja. Så hvad vil du anbefale til en styrkeatlet, du træner? Det er igen det der med frihedsgrader. Altså på sådan noget tungt noget, der leger pausen med åben. Mm. Men på robotstræning, der har jeg som regel styring på pausen. Så der vil det være 2 minutter. Eller. Okay. Så jeg gør det med pauseangivelse. Jeg angiver ikke tiden fra slutsæt til startsæt. Jeg angiver tiden fra startsæt til startsæt. Ja, okay. For så skal man ikke det der med at tænde og slukke et ur hele tiden. Så har man ikke tænkt til sit ding. Så hverken der er gået 2 minutter, bum, nu skal jeg tage et nyt sæt, eller halvandet, eller 2,5, eller hvad det er. Men er det 2 minutter fra start til start? Nej, så vil det være... Ja, det er jo en kort pause. Ja, så vil jeg sige 150 sekunder. Ikke? Okay, ja, så man får lidt ekstra på den. Så 30 sekunder til at udføre sættet. Ja. Okay, fint. Eller sådan noget. Men som regel, så har jeg tidsstyring på robotstræningen, ikke? Og inden, og as you go på det helt tunge, hvis det skulle være sådan noget. Ja. Så nu har vi gennemgået nogle af de sådan vigtigste parametre, og hvordan de kan påvirke både muskelvækst og styrke, så kunne vi prøve at vende tilbage til måske nogle af de her ting med, for eksempel, hvorfor er det så spændende, den her amerikansk-østeuropæiske forskel? De virker jo, eller begge to virker jo, de kan begge to producere verdensmestre og verdensrekorder, for eksempel. Det kan man sige. Igen, ham der Greg Knuckles, han har skrevet nogle sygt lækre ting om det der. Du kender jo sådan nogle styrkeløfter stats sandsynligvis bedre, end jeg gør. Min oplevelse er jo, at de der østeuropæere, de lægger sig bedre i de mindre vægtklasser. Mm. Både i testet og utestet forbund. Passer det? Det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg kender jo primært til IPF. Ja. Men det passer for IPF, det? Passer det nok meget godt, sådan mavefornemmelse. Og så i de tunge vægtklasser, der er det sådan lidt mere kom så. Blandet, ja. Og det kan man tænke lidt over. Om, når man først er blevet stor og stærk nok. Altså om man får nok øvelseseffekt. Når man, altså man siger, på et eller andet tidspunkt, så har man en stabil teknik. Ikke? Mm. Altså spørgsmålet er, hvordan en atletmodning i styrkeløft i virkeligheden er. Mm. Altså, så fra det øjeblik, når du er et sted, hvor din teknik i virkeligheden er stabil, hvor du ikke kan hente flere kilo på teknik, hvor resten handler om at få tykkere baller og lår og sådan noget. Ikke? Mm. Altså hvad er det, der løfter en fra at være nær elite til elite, eller elite til super elite? Ikke? Og det er jo... det er jo et interessant spørgsmål, ikke? Altså, og det lugter af, at der måske er nogle forskellige ting, der er i spil for lettere og tungere atleter, ikke? Mm. Jeg ved sådan, at de kigger nogle af de gamle russiske vægtløftningsmanualer, så siger de, at mange af dem, de siger jo, at højere og tungere atleter generelt skal træne med mindre relativ volumen end de mindre atleter. Mm. Fordi de bliver taxeret for hårdt af dem. Så fordi de er stærkere til at starte med, det står der ikke noget om, men... Og det samme siger man anekdotisk i styrkeløft, ikke? Ja. De store, tykke bamser der, de skal ikke have alt for meget tung dødeløft og sådan nogle ting. Ja. Så det er jo svært det der. Altså, jeg har jo helt klart en bias, en forkærlighed for den der østeuropæiske model, fordi man bruger mere. Altså, hvis man skal kigge på alle de lektier, der findes for andre sportsgrene og sportsstøttetræning, ikke? Hvis der er noget, du vil gerne være god til, så er det man skal bruge det meste af sin tid på. Når man så identificerer nogle svage punkter, så er det fint nok at adressere dem, ikke? Mm. Og det der forskellen, altså måske skal vi lige, altså den amerikanske model, den er jo baseret meget på, at man tænker meget i muskler i stedet for i bevægelser. Mm.
Så det kan være, at ens træning, det måske består, altså nu hvis man kigger på, hvis man skal tale om Westside, ikke? Hvis man kigger på alt ens pressetræning og støtteøvelser for presseapparatet, ikke? Så er det en relativt lille fraktion af det samlede antal sæt, der reelt set er bænkpres. Så er der alt muligt dips og fransk pres og dumbbell, triceps extensions og sådan noget, ikke? Og hvor man kan sige, det passer ikke så godt. Det er ikke for at betvivle, at der er kommet syg mange helt vilde løfter ud af VSB under de vilkår, de nogle gange løfter under, ikke? Men det passer bare enormt dårligt med de erfaringer, der findes fra alle mulige andre sportsgrene. Mm. Altså du finder ikke en spydkaster, som kun ikke kaster et spyd to gange om dagen, som resten af sin tid på at kaste med bolde og kaste med disk også, og nu skal vi trække biler, og nu skal vi bænkpresse. Altså de bruger faktisk det meste af deres tid på at kaste en fucking disk også, ikke? Så er der noget specificitet. Altså jeg har svært ved at tro på, at man kan få nok specificitet ud af det, ikke? Ja, og de er jo biased hen imod, hvis vi skal tage nogle af de begreber der, ikke? En relativt lav frekvens, 1-2 gange om ugen, hovedløftende, til fordel for så jo, kan man sige, at have det høj intensitet, ikke? Ja. Supertung træning, gerne altså nok 80-85% plus på største delen af deres træninger i hovedløftet så. Ja, ja. Altså, de har lavet nogle vilde løfter, i hvert fald igen inden for rammerne af de. Altså, spørgsmålet er, om det vil virke lige så godt i IPF? Eller... Ja, så jeg tror jo, det vil virke dårligere i IPF, hvor at, der er en højere grad af rene udøvere, kan man sige. Der bliver brugt mindre doping. Fordi det skal jo stilles over for, som du siger, østeuropæerne, som har en højere grad af specificitet med højere frekvens, flere dage om ugen til at øve. Og de træner mere. De træner generelt mere. Der er meget mere rugbrød, mindre idioti, ikke? Jo. Og til fordel for en lavere intensitet. Ikke? Og så er det jo nok volumen i sidste ende. Det kunne være spændende at se, hvis man equatede volumen. Hvordan vil det så fungere? Jo, altså de træner mere, ikke? Altså, der er kommet mange af de der amerikanere koncepter. Wendler er jo et eksempel, ikke? Altså, det der Wendler, det virker jo godt for mange folk, specielt i dødløft, ikke? Og der er dødløft måske også specielt på den måde, at rigtig mange mennesker, de slipper godt fra at have en tung dødløftstation i ugen. Og det er det. Men der er bare ikke særlig meget træning. Altså, der, i udgangspunktet, der er bare virkelig ikke særlig meget træning, ikke? Og spørgsmålet er, om kroppen tilpasser sig mest til de der 4x3 kvarterer, man træner, eller om de tilpasser sig mest til de der 23 timer og kvarterer, man ikke træner. Ja. Jeg er svært ved, altså det er slet ikke for, altså al træning virker jo, ikke? Ja. Og der er dosis, og der er også en, lad os sige, man kan også tale om den rimelige dosis af træning, man kan have i sit liv, ikke? Hvis nu man er almindelig voksen, har børn, har almindelig arbejde, så er det noget andet, man kan forvente, end hvis man er kompetitiv, måske man er studerende. Om nu man giver en gas og prøver at være crossfit-atlet eller styrkeløfter, og man har mulighed for at dedikere sit liv til træning. Det er selvfølgelig nogle forskellige situationer, ikke? Men hvis man havde mere eller mindre ubegrænset tid til rådighed, så har jeg simpelthen svært ved at forestille mig, at den bedste måde, det er at træne meget lidt og ekstremt intenst. Mm. Det passer simpelthen ikke med de erfaringer, der findes fra alle mulige andre sportsgrene. Altså, du siger, altså, man ser heller ikke folk i andre sportsgrene, altså i atletik er måske det bedste eksempel, hvor man træner med fucking 100% meget, meget sjældent, eller sådan en relativt infrekvent. Det ser man ikke virke, ikke? Og jeg er svært ved at se noget argument for, hvorfor at det skulle virke altså godt. Ja, jeg plejer bare at tage meget udgangspunkt i, hvor meget tid folk har til rådighed. Ja, ja. Altså hvor mange dage, hvor meget tid har de, og så rundt om det må man planlægge. Det er jo mere tid, jo højere frekvens, jo lavere intensitet. Og hvis man kun har en eller to dage til at træne, så kan man jo ikke tillade sig også at have... Semiseriøs, ikke? Så kan komme ret, nogen kan komme ret langt med det. Kan komme ret langt med det, men så skal den jo selvfølgelig bare have en lidt hårdere omgang de gange der. Så det er jo lidt den der med, lidt som den snak, der er med hit med efterforbrænding osv., ikke? At mest sandsynligt, hvis du har 50 minutter, så giver det ikke mening, at du bruger et kvarter på at lave hit og så gå hjem. Så skal du bruge de 50 minutter. Altså sådan, men hvis du kun har 20 minutter til at træne i, så skal du selvfølgelig træne så hårdt du kan, ikke? Altså sådan, så det der med nogle gange også bare at se det store billede zoome lidt ud på, det er jo der i, der ligger eller måske, eller bedst lave noget hit og så noget... Ja, eller måske kombinere det, ikke, hvis du kan, ikke, når du har tiden til det, ikke? Jo. Hvis vi skulle prøve at lave sådan en opsummering, afrunding, hvad ville så være Dr. Muskels progression eller filosofi omkring sammensætning af de her forskellige ting for muskel og så henholdsvis for styrke? Du kan også tale lidt, hvordan du gør det med dem, du træner. Så du taler lidt om concentrated loading. Du kan også bare være sådan i... Altså, jeg bruger sådan en model, hvor jeg har sådan noget roterende concentrated loading. Jeg kalder det blast and cruise for sjovt. Hvor man... Man har ligesom tre altså, hovedinteresser, ikke? Altså sådan i en... Hvis det var en bodybuilder sammenhæng, så ville det måske være pres-træk. Altså træk som i
ikke som i vægtløftningstræk, men som i trækøvelser, ikke? Og ben for that there x-framing. Og så vil man køre dem for skudt, så man vil køre en udmattelsesblok, og så vil man køre en concentrated loading blok, og så vil man køre en tung blok. Og de tunge blokke, det ligner sådan, altså, eller udmattelsestræningen i den sammenhæng, det er sådan noget med at lave, nu skal jeg se, om jeg tæller rigtigt. Typisk to øvelser. Så det kunne fx være, at man kører hack squat og lunges eller sådan et eller andet. Og så kører man simpelthen, starter på 75%, og så kører man 8-sæt i træk, med, hvor der falder 5-10%, ja, 5% per sæt til rier 1 eller 0. Med 90 sekunder fra starten af hver sæt. Og sådan noget rigtigt, hvor du bare brænder fuldstændig sønder sammen. Og jeg gør det med en måned. I virkeligheden så burde det måske være 3 uger, sådan en syn til fysiologien. Min oplevelse er, at i virkeligheden, at det 4 uger, det er sådan lige på kanten, hvis man virkelig skræller folk igennem. Det er med det hensyn til, at concentrated loading. Så skru en lille smule ned for concentrated loading, altså, fordi når det passer bedre med en måned, så giver det sådan lidt bedre. Ikke? Og så, så er der 4 uger af det, og så for den samme kropsdel, altså, så vil man så køre concert, altså concentrated loading, med et eller andet, der minder lidt om sådan små noget. Så vil, i en bodybuilding sammenhæng, der vil jeg nok putte et par gentagelser på at save 5% af. Ja. Og så i den tunge, der vil det sådan noget, der ligner en lille smule sådan noget shaiko-ish. Så der vil måske hedde, at du bygger i løbet af den næste blok, der vil være 2 repper. Og typisk i slutningen af concentrated loading blokken, der vil også være en repper. Og en repper, det er sådan en rep-out, altså du tager så mange du kan, ja, eller hvordan? Ja. Og den vil ligge i slutningen af en serie. Så det er ikke sådan en, det er en træt repper, ikke? Ja, så du tager 5 gange et eller andet, eller 3-5 sæt, og så til sidst har du... Ja, ja. Og så i udmattelsesblokken, der er det en frekvens på 2 gange om ugen. I concentrated loading, der er det så 4 gange om ugen. Nogle gange 6, hvis det er en, der træner rigtig meget. Og i den tunge blok, der vil det være 2 gange om ugen igen. Så sådan en tung blok, der vil være 2 repper i løbet af den. Og hvis det er nogle pres, man laver, så kunne det typisk, så kunne det måske være, at det var den ene gang, at der bygger det op til noget tungt i bænkpres, og den anden gang, så er det måske i incline dumbbell press eller dips eller fanden ved jeg. Og lidt afhængig af ligesom... Altså hvis nu det er bænkpres, så ville det måske være bænkpres og smalt bænkpres faktisk, eller sådan noget. Prøv at være med det, ikke? Og der vil det måske hedde, hvis det sådan er en bodybuilding sammenhæng, så vil serien typisk hedde 2x6, 2x5, 4x4, 2x5 ned igen. Altså de 2 sidste, de bagger ned i vægt. Så til de 4x4, de er jo tunge. Den næste træning, der vil det være med den samme vægt, 2x6, 2x5, 1x4, en repper på den samme vægt som 4, og så ned og lave 2 back-offs igen. Okay. De næste 2 træninger, der er der en gentagelse mindre hele vejen igennem, og 5-10% vægt mere. Ja. Så det er sådan den, det er den blok, jeg ligesom bruger. Ja, og hvis det er sådan en styrke interesseret, så er det det samme bare med en gentagelse eller 2 mindre. Ja. Så du skal lave en... Så får det for højere intensitet, eller bare lavere? Eller højere? Ja, altså, når for en styrke, en styrkesammenhæng, eller sådan power building, der vil det 2x5, 2x4, og så vil det hedde 3'er på topsætten, ikke? Og det er mere sigt efter, at det skal svare cirka til sådan noget 6-7-8 RM. Okay. Så det vil være lige over 80%. Ja. Og den næste, den der kommer sidst i blokken, repperen der, det vil så ligge 5-7,5%. Nogle gange 10% højere, lidt afhængig af, hvordan den første blok går. Så jeg kan, du ved, man kan lave sådan noget regnakstolleri, så... ja. Ja, så hvis den første repper går godt, man viser få 10 gentagelser, i stedet for de der anslåede 6-7, at så kan man skrue lidt ekstra på den sidste, ikke? Jeg håber, det giver mening. Ja, ja. Og til udmattelse, hvis det er dem, der skal, hvis der er nogen, der skal lave styrke, hvis det er mere sådan styrketræningsagtigt, så udmattelsesblokken, der bruger jeg sådan noget set on the minute i stedet for. Ja. Fordi det bliver for bisset at lave sådan noget rigtigt. Det koster for meget styrke og... For meget træt havde jeg akkumuleret med sådan en ja, sådan meget baby. Jeg er lidt mere forsigtig sådan med det, ikke? Så der bruger jeg sådan noget set på minuttet. Ja, som bare er en måde at hæve densiteten på. Altså mere arbejde på kort tid på... Hvor man kan gøre det med en okay kvalitet. Ja. Ja. Og holde kvaliteten også der, ja. Præcis. Så det er sådan grundlæggende, det er sådan et scenarie, jeg bruger. Altså, fordi det sikrer, at man får sådan en okay variation i stimulus. Altså sådan... En overperiode. Ja, og synes det er jo så, du passer med sådan en 3 måneders blok. Ikke? Man kan nu gennem 4 gange på et år. Og erfaringsmæssigt, ikke, så kan man... Altså, hvis man begynder... De fleste folk, de tager 10 kilo bænkpres på det første hug. Også 10-15 kilo i squat. Og næste gang så måske 5, og næste gang...
fem, og så måske to der, så bliver det sådan noget, ja. Så daller det af, så stiller ind, fordi det er jo ligesom sådan der. Den første runde, det er altid lækkert. Ja, altså det virker det, bare nu. Jeg kører selv sådan noget nu, ikke, hvor jeg squatter fire gange om ugen, ikke? Fordi jeg er blevet så fucking pinlig slapper, ikke? Og det virker jo det lort. Altså, ja, det virker. Så får man sådan dejlig hårde, pumpede muskler. Altså, du har også prøvet smuglere, ikke? Man kan se, at man får sovs i kanderne på tre uger. Man kan simpelthen se, altså... Ja, der er utroligt så meget, der kan ske sådan på kort tid. Men ja. Det er jo så det der med, hvordan kan det skabe sådan brug over til en mere vedholdende strategi? Ja, ja. Altså sådan efterfølgende. Og hvor kommer deload ind i billedet? Jeg tror ikke rigtigt på deload. Nej. Det har bare om for i dag, jeg skubber det hele lidt. Ja. Men det der med at dekonditionere, det tror jeg simpelthen ikke på. Man kan dekonditionere i forhold til en bestemt type stimulus. Mm. Men hvis du har været et sted, hvor du har lavet enkelt sæt med relativt stort overskud ved 70-80%, så er du dekonditioneret i forhold til at lave helt hjernedød brændertræning. Ja, med flere reps og så man skal jo bare finde nogle rotationer, der sørger for, at man har nok novelty imellem hver. Det er sjovt. Jeg gør det meget på samme måde. Det er jo en af de anker, jeg har haft, når folk spørger mig om, hvad jeg synes om Wendler 531. Ikke? Det er jo et super fint program på mange måder, og der er mange, der får gode resultater med det. Men hvis man ser hen over et år, hvis du kører Wendler i et år, så har du jo deloadet et kvartal. Ja. Altså du har deloadet i 3 måneder. Det synes jeg er helt absurd at tænke over, at du i 25% af hele træningsåret, det deloader man. Ikke? Så vil jeg også sige, så laver man nok for meget i de uger, hvor man faktisk træner. Ikke? Så det er ikke planlagt på en måde, hvor det er jævnt fordelt, altså i højere grad. Ikke? Ja. Og det kunne man nok gøre. Hvis vi skulle lave sådan en grov opsummering, så ville jeg prøve mig i retten. Eller du, Altså, jeg synes jo, det handler om graded exposure i virkeligheden. Ikke? Og vi ved, at mere, altså i alle livs, alle mulige andre biologiske sammenhænge, der er mere, altså bedre, ikke? Inden for rammer den tid, man har. Ikke? Så er det jo spørgsmålet fundet ud af, hvor folk er henne, og så lave gradvis eksponering. Ja. Så sådan en slags MED, minimal effective dose, hvad er den mindste respons, eller mindste stimulus, man skal have nu for at få en positiv respons, og så gradvist øge derfra. Så jeg gør faktisk, det folk, der, altså jeg gør altid det, at på sådan noget concentrated loading, at jeg sætter procenterne, hvis de skal lave det i bagkædeøvelser, så sætter jeg procenterne væsentligt lavere. Mm. Så ligger den 10% under, eller sådan noget. Mm. Og på squat 5% under, eller sådan noget. Og så når man ved, om folk kan holde til det, altså om de responderer på det, og de ikke får, så kan den få 2,5% eller 5% mere. Ikke? Sådan, så man bare gradvist cranker op. Ikke? Hvis man skøjter igennem, og det hele bare... Altså, så kan man crank den op. Ikke? Men det er jo det, så kan du kigge tilbage til den sidste blok, hvordan gik det, ikke? Og så kan man give den en tand ekstra, og så kan man... Altså, så det er jo bare... Altså, gradvis eksponering er bare... Altså, det er jo ligesom det, der skal til. Ikke? Nu... Yeah. Så kommer det sådan lige så stille, ikke? Altså der skal lige så stille bare mere til. Men det er jo det, der ligger meget tålmodighed, og hvor mange jo ligger meget tættere på deres maksimale volumen af, hvad de kan restituere sig fra. Den behøver man jo slet ikke at komme i nærheden af. Og hvad skal man så skrue op fra der, ikke? Men det er også det, at det der med, at det er ikke alle træning i ens program, der behøves af den samme frekvens. Nej. Altså jeg synes virkelig, jeg har oplevet, at det der med, nu har jeg prøvet at træne, lave bænkpres, så hun skal lave træning, så hun skal stille op til bænkpreskonkurrencer. Altså, hvis du gerne vil have en bænkpresrekord, så kan jeg simpelthen ikke se nogen grund til, at man ikke skulle træne bænkpres hver eneste gang, man var nede og træne. Så må man skrue lidt ned for, hvor hård hver enkelt træning er, hvor meget man laver. Ikke? Og så oplever jeg jo, og mange andre, der laver træningsprogram, beskriver det samme, at når man så ligesom iser ind i det, har vendet sig til, nå, nu bænkpresser hver gang vi træner, så begynder man bare at skrue op for de enkelte træninger. Og så ender du med, at man kan lave en træning, man kan lave 6 træninger om ugen, der var lige så hårde i virkeligheden, som dem, man lavede 2 af om ugen før. Ja. Man skal bare... Altså man skal ease ind til det. Altså sådan, da vi trænede mest i perioder med træningslejr og sådan noget der, så havde vi jo bænkpres 10 gange om ugen. Ja, det var lækkert. Altså, og bænkpres på niveau, hvor vi havde altså plus 70%, ikke? 10 gange om ugen, og squat måske 8-9 gange om ugen, døde 7-8 gange om ugen, ikke? Jo. Altså, så har man lavet meget tung træning på en uge, ikke? Altså sådan, når man akkumulerer på den måde. Men netop det der med... Jeg oplever, at mange de tror, at hvis man gerne vil være bedre til noget, så skal man starte med at gøre det tungere. Og så skal man starte med at gøre det lidt mere, og så til sidst kan man eventuelt gøre det oftere. Hvor jeg vil jo vente på hovedet, det lyder som om, at du også vil have gjort det modsat. Jeg plejer at anbefale folk, hvis der er noget, du gerne vil bedre til, gør det oftere, altså øg frekvensen. Ja. Så kan du begynde, når du har gjort den periode, at øge volumen, gør det mere. Og til allersidst, når du på en måde fortjener det igennem gradvis eksponering, så kan du øge intensiteten. Ikke? Og så er det så sjovt, når man har vendet sig til den der ekstremt høje hyppighed, og så prøver det der med en gang i ugen eller 2 gange i ugen. Ja. Så når man til det der, så når man det der sted, hvor man bare har lyst til at rive hele verden i stykker. Når man... Ja, og så føles det jo nemlig. Men der er vi jo tilbage til novelty, og netop det der med, at der ikke er én måde at gøre det på. Og det er måske en meget god opsummering, at periodisering samlet set, især for styrke, ser ud som om det har en positiv effekt for resultatet, mens det er lidt mere uklart, når målet er muskelmasse.
Og deraf kan man jo lade sig styre. Når man så skal prøve at se nærmere på periodisering, bliver det vigtigt at forstå forholdet, kan vi vel sige, mellem frekvens, volumen, intensitet, tempo, pause, som de styrende faktorer. Hvis man skulle nøjes med at se på to faktorer for muskelmasse, så vil jeg i hvert fald sige, at det er volumen for hver muskelgruppe eller bevægelse per uge, og udmattelsesgraden. Ja, altså, i det omfang, de kan skille sig ad. Og... I det omfang, de kan skille sig ad, men jeg mener som primær. Ikke? Og jeg har jo sådan en ting også, at jeg ved ikke, jeg synes jo altid, det er bedre at skyde under i belastningen end at skyde over. Mm. Altså, når folk sådan, hvis folk sådan klager, sådan, de vil gerne have lidt mere, ikke? Altså, så kan man tage det næste gang, man kommer til den blok. Altså, det er altid bedre at skyde under end over. Ja, jeg kan sige, det er ikke farligt at have overskud. Nej, men hvis først man er kommet til at skyde over, og det er for meget, så er det svært at rulle tilbage og vide, hvad skal man så rulle tilbage til i virkeligheden. Mm. Ikke? Og træning virker jo også, altså, selvom det ikke er for meget. Altså, præcis. Ja, og det behøver den netop ikke at være. Nej, og det kommer nok, ikke? Altså, om du så skal vente 3 måneder på den blok, der passer perfekt. Ikke? Altså, men det er jo stadig sjovere, end at skulle rulle tilbage på, at nu har man ondt forskellige steder, eller hvad det nu er, resultaterne har været af, at man har overgjort det i en periode, ikke? Men altså, også folk, altså tænk på de der folk, der havde sådan rigtig fysiske arbejder i gamle dage, ikke? Pramdrager, folk der skulle trække sådan både rundt på floderne ned i Tyskland for gammeldags skovhuggere med sav og økse. Prøv lige at forestille dig, hvor fucking hjernedødt det har været med sådan en sådan old school sav og sav træerne fucking hele dagen. Altså hvor det er jo vigorous sådan physical exercise, ikke? Men det er vel også noget med, hvordan man ser på det rent kulturelt, ikke? Vi ser jo på kroppen som en skrøbelig mekanisme nu, som vi skal passe på, ikke som noget, man gennem gradvis eksponering kan opbygge til en stærkere og endnu mere robust organisme, ikke? Jo, men det, altså bare, hvor meget man kan vende sig til at holde til. Det er det, jeg mener. Man kan jo virkelig holde til meget, hvis man bygger det gradvist op, ikke? Jo, altså ham der Carsten Doser, ham i radio på et tidspunkt, han fortalte om hans liv som havnebisse, ikke? Mm. Hvor de smidte rundt med sådan nogle sække med kaffe og peber i, på 100 kilo. Mm. Altså, jeg kan godt samle en sæk op på 100 kilo, det ved jeg. Men jeg kommer også til at synes, den er tung. Ja, den er tung bare sådan. Jeg kommer også til at synes, den er tung, ikke? Og jeg kan godt sige, hvis jeg nu har gjort det 20 gange, så kan det godt være, at det er sådan, at jeg lige skal have en kop kaffe, før jeg skal gøre noget igen, ikke? Og det kan man godt vente sig til, at kan bare gøre en hel dag, at det er bare sådan, altså selv Mikkel Leik, der er Danmarks stærkeste mand, ikke? Han ville nok blive relativt træt efter en 50 stykker, ikke? Ja, helt klart. Altså, men det kan man godt, man kan sit arbejde bare og gøre den til en maskine, ikke? Så det kører derudad, ikke? Og det glemmer folk, altså hvor vild den maskine den i virkeligheden er, ikke? Og samtidig kan man sige, netop ved ikke at udforske og udfordre den, så vil man opnå det modsatte, ikke? Altså det kan også blive ekstremt dårligt. Det kan blive en meget, meget ufunktionel maskine, der vil ikke blive udsat for noget. Jo. Men ellers så... progressivt overload, som sådan et primært princip hen over tid bygget op, og så måske være opmærksom på, hvilket niveau er du selv på i forhold til, hvor meget du behøver at gå i detaljer med planlægningen i din træning. Ja, så længe det virker, så virker det. Og, ja. Altså, og så, man kan jo også godt tage programkoncepter som 10x10, eller EDT, eller starting strength, eller build star, eller hvad det er. Ikke? Altså man kan godt sige, at hvis du for eksempel kører 5x5, build star, det vil nok passe okay godt ind, efter du har kørt den runde 10x10, lige meget om det er George Turner eller German Volume Training. Ikke? Efter den, så kan det være, at det var en god idé at prøve noget, hvad fanden ved jeg, noget Escalating Density Training. Eller, altså selv, man kan jo godt tage hele programskabeloner, banke dem af i 8 uger, og så faktisk finde, altså der er nogen, der helt sikkert vil passe godt ind som novelty stimulus. Altså, men bare i den forståelse, er der jo noget nyt for mange, altså at mange leder efter træningsprogram mødt, som de kan blive ved med at køre igen og igen og igen, hvor forståelsen måske i højere grad bør være, når du har haft meget fokus på en type af stimuli, så burde du mest sandsynligt gå i en anden retning derefter. Ja. Og lad os bruge det som en afrunding, så du kan ringe tilbage til din kæreste, som lige, som lige prøvede at få fat i dig, sådan så hun ikke bliver alt for vred. Og hvor kan folk finde mere om dig? Jeg har en Facebook-page, der hedder Anders Nødegård, og jeg har også en, der hedder FitnessMK, og jeg har en, der hedder, eller er med i en, der hedder Candid Lab, og jeg har en hjemmeside, der hedder Anders Nødegård, som der snart kommer en fin ny udgave af. Jeg har lige genaktiveret min Twitter-konto. Nej, det må vi aldrig være med at snakke om. Jeg er også på Instagram. Men, jeg sørger for, at der er lidt links, så folk kan finde mere til dig. Ja. Stort tak, fordi du ville komme. Jamen selvfølgelig. Tak, fordi jeg måtte komme. Så må jeg hellere få ringet tilbage, før hun... Det må du hellere få gjort. Ja. Og til dig, kære lytter,
som har lyttet med via iTunes eller din egen favorit podcast app, eller til dig på YouTube, så vil jeg sætte pris på en anmeldelse, som gør det lettere at få podcasten endnu længere ud, så vi kan lave nogle flere episoder. Sweet. Sweet.